Og kok og kok Moin og velkommen til. Så skal vi i gang med femte episode af sæson 7 af min lille fine samtalerække med nogle af de mange kokke her til lands, der med flid, passion og talent har formået at manifestere sig i toppen af dansk gastronomi. Og dermed har medvirket til, at Danmark, efter lang kulinarisk tonerosesøvn, i dag er mere end en diminutiv sovseklat på den gastronomiske globus. Michelin-stjerner, og mad som måltider og mad som underholdning øh, fylder enormt meget i medierne, og derfor har jeg, din vært Thomas Rød Andersen, sat mig for at finde ud af, hvad der banker under kokkejakken og ulmer under kokkehunen på mine kokkegæster her i studiet, hvor jeg er mange af tætte gamle venner, så du derude ved højtaleren kan blive klogere på, hvad det er, der driver en dygtig kok, der i den grad har drevet det til noget. Tusind tak, fordi du lyttede med, og tusind tak, fordi I vil være med til at tage godt imod Det er i dag lykkedes mig at få fat i en af de mange gode jyske kokke. Vi mangler at få ind til en god snak øh, og få ham til at tage turen til Frederiksberg. Og det er oven er købe en af de rigtig tavse og stolte lyde, der er egentlig meget hellere vil gøre indsatsen i køkkenet end foran mikrofonen. Jeg har spist mandens mad en del gange, selvom det endnu ikke er lykkedes for mig at komme til Vejle for at spise på en af de restauranter, han driver sammen med hans fru. Øh, der til er til lidt kortere for Vejle til København, end der er omvendt. Mand, der sidder overfor mig, hedder Michael Munk, og han er ikke en af dem, der går mest, gør mest væsen ud af sig selv og hans métier, selvom han bestemt ikke har noget at hverken være flov over, og heller ikke, fordi han ikke har noget at fortælle. For Michael har øh, et meget, meget flot blad eller skudsmål, som man kalder det i de gamle dage. Efter en overrække med, øh, efter kokkeuddannelsen og kokkejobs i så at Michael snuden mod hovedstaden for at snuse inspiration til sig på så store og fine adresser som blandt andet Mikro Hurtikarl, øh, AOC, og i øvrigt også øh, Mads Ræftlunds restaurant, MR på Kultorvet, hvor øh, jeg tror første gang, jeg sådan oplevede det, det der øh, molekylære spanske køkken lykkedes, af øh, alle de steder, jeg har været engang. Det var kraftigt meget lort. Øhm, det var et fantastisk sted i øh, øvrigt. Øh. Men efter en årrække med Michael og fruen er der snud mod det jyske, og det tænker jeg, at vi skal høre meget med, mere om, når jeg de næste næsten to timer, det er bare i hvert fald at køre, skal prøve at gøre jer derude ved radioapparaterne en smule klogere på, hvordan Michael Munchs liv og karriere har udfoldet sig. Ja, Michael. Hjertelig velkommen øh, til programmet her. Tak. Og tusind tak til alle jer, der sidder og lytter med. Øh, og trofast følger med i en endnu en god gang kokkesnak. Du kan godt finde vej herover. Ja, vi kommer lige fra... Du kommer jo i virkeligheden. Ja. Hvor kommer du fra? Jamen, vi, øh, vi kommer lige fra Stavanger og øh, har været til øh, uddeling af... Michelin-stjerner øh, i koncerthuset deroppe... Så når man er øh, øh, inviteret derop til koncerthuset i Stavanger, til det store øh, årlige michelin -gala show, som det jo efterhånden er blevet, det er store ting. Ja. Så går jeg ikke ud fra, at de var så frække... at rave øh, stjernen til sig igen, som vi fik for... 5 øh, fem år. Så. Det er femte, øh, femte, gang. Det er femte gang. Ja. ja. Så det er rart, de, de tog ikke fra jer? Nej, vi fik lov til at beholde den. Og det var I glade for? Ja, meget. Altså meget, øh, meget stolte og meget beæret så jeg selv tænker, fordi det er et hårdt, hårdt, hårdt knokkel. Det er knoglearbejde, ja. øhm, og det kræver et rigtig stærkt team øh, både på gulvet og i køkkenet. Ja. Så øh, og det, det har vi heldigvis, så øh, så det, det lykkedes at beholde den. Og jeg fandt dans med arbejde for det er i mange år, og jeg arbejder hårdt. Ja, der er gået nogle timer. Det er det bestemt. Det er, øh, men altså det er sådan, hvad skal man sige? Det er noget vi altid har gjort, ja. og, og vi trives med det bestemt. Hvad, hvad, er det for en størrelse, sådan et, sådan et arrangement deroppe? Fordi det er jo, altså, der, er jo alt, hvad der kan komme, alt, hvad der kan kravle og gå af, af med michelin i øh, ikoniske kokke, man har set op til gennem mange år. Hvad, hvordan, hvordan forløber sådan en aften? Ja, men øh, i år var det faktisk lidt mere stille, end det var for i år. Sidste år var jeg jo online, og der var kun nogle få inviteret. Øh, for i år var vi i uh, Trondheim, og der var, der var, det sådan stor med, med, med frokost til, på Michelin-restaurant, og det her store gala set op om aftenen, som ikke var en gala middag, men mere sådan en reception, men, men stadigvæk øh, med, med cocktails og champagne og sådan det, det helt store udtræk. Ja, det er så fedt. Øhm, I år var, var jo så øh, den store seance med uddeling af, af nye stjerner, øh, og stort tillykke til, øh, til de nye og øh, ja, især Vasim øh, ja, med, to, med to med stjerner, det synes jeg virkelig det var det var fortjent. Ja, lang der god, lang en, langt, en, langt om længe. Ja, der kommer god energi ud af studiet fra Vassim, der også, ligesom jeg har knoklet <coughs> røv ud af bukserne for det der holdt et niveau, som er jo helt crazy. Ja. I så mange år, ikke? Altså jo. endelig. Så men øh, men så stor øh, stor show omkring uddelingen og så øh, sådan noget øh, casual cocktail reception bagefter med live musik og masser af god mad. Øh, Michelin-restauranter fra Finland og Island og Sverige, som laver maden, som de står og laver inde på en scene og så udleverer. Og så går der tjener rundt og skænker champagne og laver cocktails og så videre. Uh, masser af kaviar og ja. Alt det lækker Alt det alt, alt gode. Fik du nogle gode snakker med nogle af kollegaerne op? Ja, uh, det synes jeg bestemt. Uh, blev du blev rigtig fuld. Ja sådan uh, småt tipsy vil jeg sige. <laughs> hvem må der småt sige til Ja men jeg synes Claus Henriksen han øh, han han tog godt fra. Og der, det kan man jo ikke få tænke fordi Nej, det uh, det uh, var Claus Henriksen jo. tidligere dragesolden nu mota som jo har været i gang under et år. H et halvt år har de kun haft Ja. Ud, ja. Og det er rigtigt. Det var ja. et andet setup. Jeg var der over spise spiste efteråret. Ja. Men det var jo ja så restaurant mota i uh, Nykøbing Sjælland, ja. uh, lige uden for. Annaberg er et fantastisk sted, jo. Altså, har lige erhvervet sådan en sjerne, og jeg skrev også med ham. Han, øh, han virkede relativt okay Ej, de var, de var meget, meget glade. Og ja. det var, de, havde ikke, de ikke regnet med det. Uh, han havde læst i guiden, at uh, de havde benævnt det som et eatery. Altså, og det er en benævnelse, de kun bruger om bistroer eller sådan gode spisesteder. Ja, så man godt kan få en bip og ja, en bip ja, på mange og sådan ikke? Ja. Så den, han havde egentlig nok lagt det lidt på hylden uh, i går eftermiddag, og så sagt, at det bliver nok ikke til noget alligevel. Og så, da det der landkort så toner frem, og så kommer der sådan nogle løse bogstaver frem, som så bliver samlet til et ord, der starter det som ligesom med at sætte op, så var vi godt klar over, at så var den der. Så, er øhm, var det noget. Ja, det gjorde den, bestemt. Øh, Hvad var der den. mere af danske stjerner? Jamen så øh, den kære Brian Mark og øh, Søren Selin. Øh, den en stjerne, AOC, to stjerner. Ja, yeah, Daniel McBurney. Øh, som jeg også er en lystig fyr, ja. som vi også lykkes med at få ind i podcasten, jeg tror, jeg har optaget med min næste uge. Ja. Det kan jeg også godt glæde til. Øhm, jamen, og så et, en stor del fra, fra Norge og Sverige og øh, Island, selvfølgelig. Er, er der en, en lille røvehistorie Er skidt, der noget spændende, som vi... Er der nogen, vi kan smide under bussen? Der blev jo lidt for fuld. Nej, ah, det skal vi ikke i dag. Nå, okay, det er godt. Det skal det vi tage okay. senere. <laughs> skal vi så i stedet for ikke lige høre om, hvordan at... Øh, jamen, du er født og opvokset i egnen omkring Vejle. Ja. Bredsten, tror jeg faktisk, det hedder. Korrekt. Øh, hvor starter Michael Munchs interesse for mad, og, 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 og hvad har fået dig til at gå ud af den vej lige siden? Øh, I strækmark, skal man vist roligt sige, ikke? Jamen, øh, det var nok øh, helt tilbage i folkeskolen. Øh, jeg vaskede vasket op i et forsamlingshus. Øh, ja. bingo. Og, og, det starter vi jo også om, ikke? Ja Jo, som opvasker og så øh, når jeg så var færdig med det jeg skulle så kunne jeg hjælpe med at skrælle øh, grøntsager og ordne kød og, øh, og jeg kommer ikke fra en familie hvor vi er vant til at gå på restaurant eller tage ud og spise eller noget man altså vi har min mor har altid lavet god mad for bunden af øh, altså der er altid blevet kokt suppehøns og suppe på kraftben og så videre. Øh, men selvfølgelig har vi også bare fået millionbøf og pasta og alt det andet. Ikke? Men altså, når, vi, når det skulle være, så bliver der lavet rigtig god mad for bunden af. Og jeg har alt, altså, interessen har ikke sådan altid været der, kan man sige. Men jeg synes, der i slut folkeskolen, der blev jeg sådan enig med mig selv om, at det her, det synes jeg bare, det var... Det kunne jeg virkelig godt lide. Ja. Altså, der var et eller andet med det der med at stå og forarbejde de der råvarer, øh, som, ja, som jeg bare synes var fantastisk. Jeg sad med min research, så jeg kiggede på et gammel klip. Det, må jeg, nej, det var lige da jeg overtog restauranten. Og det er jo det, og det er jo også de gange, jeg har mødt dig til konkurrence og sådan noget. Altså, det er den der, altså man, man, man fornemmer virkelig, man står over for et menneske, der virkelig, virkelig gerne vil det her. Ikke? Altså, og og den, den fanger du der? Ja, og så... Øh... ja, den, ja, og så tog jeg den ellers bare øh, på efterskole, og så øh, på international linje på kokkeskolen. Sådan 40 ugers forløb, hvor man er i Frankrig og arbejder. Og, Nå. Det var sådan en ting, de havde der i slut 90'erne. Hvor, hvor, gik du i skole hen? I Vejle. I Vejle. Ja, grundforløb i 40 uger der, internationale linjer, og så øh, to gange, en gang i Nordfrankrig og en gang nede i Sydfrankrig. Og det vil sige, der har du så ikke arbejdet på andre restauranter end forsamlingshuset? Nej. Så du kom fra forsamlingshuset øh, efter skole, og så skulle du, landede du så i et fransk køkken? Ja, så, så, så startede vi nede i Toulouse på en bistro dernede, <laughs> yes, uh, med at skulle stå og lave uh, cassoulet og sætte noget, noget frokostbuffet op og sådan noget. Ikke? Og jeg havde jo aldrig hverken rørt en majonæs eller nogen ting, uh, men det var bare, uh, det var skolen, der arrangerede det. Så vi boede på sådan en skolehjem, og så blev vi kørt ud kl. 9 og sat i bussen, og så uh, havde vi jo uh, delvagt selvfølgelig. Kopyr. Ja, kopyr. Så når klokken den var tre, tænker jeg, eller noget i den stil, så kunne vi tage ind til byen, og det tog så 45 minutter med metroen, og så kunne man lige sidde på en bænk dagen en halv time, og så skulle man tilbage igen og sætte personalet med op. <laughs> um, og så kører aften service, og så kom bussen og hentede os klokken 10-11 stykker om aftenen, eller sådan noget. Så gjorde vi det i tre uger i træk. Hvor mange var I? Jeg tror, vi var 16-18 stykker afsted. På samme sted? Nej, nej. Nå, altså, nå. No. Ja, no, de store restauranter, eller store hoteller, var der to eller tre okay. elever, og jeg var så selv på den her bistro. Ja. Hvordan var det? Var de gode til at tage sig af dig? Ja, rigtig god. Jo. Altså, jeg fik tilbudt... Hvis, hvis jeg synes, transporten var for lang, så måtte jeg gerne få et værelse, og øh, det var sådan en lille køkken, hvor der var sådan en, en ældre køkkenchef, som, øh, som egentlig bare... Ja, jeg synes ikke, han lavede ret meget i hvert fald. Og så var der en kok, som egentlig sådan styrede både kold og... Ja, men var varm party, så jeg skulle sørge for, at der var brød, jeg skulle sørge for smør, jeg skulle sørge for salater og dressinger. Øh, sådan helt simpel, basic ting, men noget, man sådan lige kunne tage hånd om. Øh, en kæmpe, kæmpe, kæmpe oplevelse at stå der øh, 17 år og ikke, ikke tale et ord fransk overhovedet. Og de taler selvfølgelig ikke engelsk, sådan køkken jo, det, det er klart. Hvad var dit øh, kendskab til øh, cassoulet på det tidspunkt? Ingenting. Altså intet. Jeg har aldrig hørt om det før. Altså det, vi, en eller anden årsag var, at vi faktisk ikke nogen undervist i egens retter eller hørt noget om det, øh, de laver dernede. Og vi var jo alle sammen mere eller mindre blevet placeret på noget, der ligner bistroer eller sådan almindelige restauranter. Ikke? Så, øh, så det var det, vi skulle lave. Øh, kan du kan du fortælle øh, lytterne, hvad en cassoulet i virkeligheden er? Jamen der er jo forskellige måder at lave den på. Ja, altså vi lavede den som øh, med øh, hvide bønner og så øh, sådan en aromatisk tomatsovs og så var der øh, konfiteret andelår, og så nogle grove pølser. Øh og lam Lammeborg. Ja, jeg tror det med kald eller lam i tern. Ja. Øh, og så det ind i ovnen i øh, sådan nogle lærkrukker. Og så når den skulle køre, så bliver den drysset med rasp og så lidt smørklatter på og så ind og så var det bare sådan en skål med med det. Og så siger øh, det banker man lige hul på den der skål. Ja, altså jeg tror, okay. det hedder, jeg tror, det hedder kass, kassoulé, eller Cassoulet, hvis det skal være helt rigtigt. Ja, det skal nok passe. Ja. ja. Nå, spændende. Det kunne du lave, da du kom hjem, så, tænker jeg. Ja, det kunne jeg godt. Ja, det var sådan... har du været det siden? Ja, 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 det har jeg bestemt. Jeg synes, at det er en, det er en fantastisk ting. Altså, det falder ikke altid danskernes smag, Nej. men det er nok mest på grund af bønderne, tænker jeg, ikke? at det er konsistensen ja. på dem, som ikke er... Uh, <tryk> som ikke er... Uh, ja, ikke er noget, vi er vant til. Men uh, du kunne godt lide det. Ja, jeg synes bestemt, at også er bare bistro, stilen dernede, altså det var bare meget, meget afslappet øh, mad. Det var ikke, det var ikke så, så fint, så jeg synes, at det var nemt at komme ind i, og det var, det var til at have med at gøre. Var der nogle, er der nogle ting, du lærte dernede, som du har taget med dig, som, som du, du, gør den dag i dag? Det er jo nogle år siden, kan man sige. Jamen altså, helt basic, så var det jo noget med at få sat, sat et koldt parti op med, og, få skyllet salater og få pisket en mayonnaise og få pisket en dressing og få det sat op med øh, skærer og skærebræt og kniv, og sådan at det skulle stå ens hver dag. Og det er sådan noget, jeg sådan har holdt meget fast i, det her med, at øh, jeg godt lige at skærene står det samme sted, og spanden med sæbevand står det samme sted, og min affaldsspand står det samme sted. Og det må godt være sådan lidt mekanisk og en lille smule OCD-agtigt, når, man, når jeg stiller op i køkkenet. Ja. det kan jeg sgu lide. Så synes jeg, det fungerer allerbedst. så skal man ikke tænke ret meget over det, alt det udenom, så kan du fokusere 100% på det, der ligger på skærbrættet. Ja, Nej, det giver god mening. Du kom hjem fra, fra, fra Toulouse? Ja. Øhm, og så var vi i Rouen, oppe i Nordfrankrig. Ja. Øhm, der arbejdede vi kun en uges tid, tror jeg. Og så var vi ellers altså ude og smage oste og kalvede, og hvad de andre slaver deroppe. Ja. Og det er jo en lidt anden verden, der åbner sig dernede, end, end, end det, man kender fra Danmark. Ja, men bare fokus på råvarerne og, og fokus på drikkevarer og sådan på, på et helt andet niveau. Altså, det var virkelig en anden... Øh, det regionale, det, det terroir, ting, det hænger sammen ja. mad og vin hænger sammen med det område, man er i, det på grund af de afgrøder, der er der. Ja, og så, og så altså... Øh, og så komme ud på sådan en grøntsagsmarked, eller se sådan en fiskemarked der, ikke? Det har jeg aldrig set herhjemme i 1997, hvordan sådan noget, det kunne se ud, vel? Nej. Og det var bare hverdagskost, at om morgenen, og så, så tog vi ud på det her marked og kiggede, ikke? Og så så man, eksisterer det virkelig? og så altså findes der virkelig så mange flotte ting samlet på ét sted, som, og det er hver evig eneste dag, det bliver sat op på den måde. Ikke? Ja. Men det er måden at, at handle på og lave maden, og, ja, og få det til at hænge sammen dernede hver eneste dag. Øhm, det, det, det er jeg stadigvæk dybt imponeret af. Altså, nu har jeg jo selvfølgelig Torvhallen i København, hvor der også er, er flot udvalg hver dag. Ikke? Men altså, over i det mørke Jylland, der skal man kigge langt efter den slags. Ja, desværre. Ja. Det, det er, nej, det er der vel ikke. I de Vejle, der er vel ikke rigtig noget der? Nej, nej altså, det er sgu ærgerligt, at man ikke gør sådan noget. ja, det er det. Altså, når jeg laver selskaber, så, så handler jeg jo altid i tog, eller kører det går derovre der, ja. som regel, ikke? Altså, på grund af at finde tingene, det er så meget hyggeligt. Det tager også noget tid. Det gør det, men man, man, kan også bare få lov til at vælge det bedste af det bedste, ikke? Og det er også klart, at dem, der står med råvarerne, de prøver også altid at præsentere det flotteste af det flotteste, ikke? At der ligger ikke lige den der røde citron nede i bunden af kassen, og Ej. Det er jeg sorteret fra. Ja. Hvad sker der så? Jamen så, øh, så skal jeg finde en læreplads. Og det var, det var svært dengang. Altså det, vi var 18-19 stykker i klassen, og der selvfølgelig sprang der en masse fra. Så jeg tror, det var 10, der fik læreplads. Og jeg tror, jeg sendte 20 ansøgninger ud dengang for at få læreplads. Så det var alt lige fra Aarhus til København. Og der var, der var bare ikke noget at få. Du var i kredsen, eller var du... Ja, jo, jeg var... Jeg var altså, du ved, jeg havde jo ikke nogen idé om, hvad var en god restaurant, for jeg havde sådan set aldrig rigtig været ude på en rigtig fin restaurant at spise. Det var mest noget med nogle kroer og sådan, hvad der nu lige var i området, ikke? Øhm, så, men jeg havde sådan en idé om, at jeg godt ville noget på et hotel måske, eller noget, hvor man sådan... Hvor det ikke kun var à la carte, men hvor der også var nogle selskaber og noget. Og øhm, så jeg sendte ansøgninger øh, til hele landet. Og så, øh, jeg får afslag af alle steder, der var ikke, og vi, det var, det, altså, der var virkelig nogen, som gik et halvt år, før at de fik en læreplads dengang. Ja. Øh, modsat i dag, kan man sige. Der er dørene åbne. Ja, så, øh, men, men, det, øh, på et tidspunkt, så ringer de ind fra skolen af, at øh, de er blevet kontaktet af, øh, det hedder Scandicon Kumbel, i Middelfart, om øh, jeg ikke ville til en samtale derover. Og øh, jeg, øh, jeg tog det over og snakkede med køkkenchefen, og synes at det lød rigtig fornuftigt, og så skulle jeg starte 14 dage efter. Så øhm, jeg fik lov til at låne et kælderværelse hos en, jeg havde gået på efterskole med, og så flyttede jeg ind dagen til jeg fik en, øh, en lejlighed. I Middelfart? Ja. Et stort konferencehotel, som sådan lige umiddelbart øh, i gourmetkok øh, og måske kan virke en lille smule tavlig, men altså vi havde nogle, nogle rigtig, altså jeg husker det, som om vi havde nogle rigtig dygtige folk ansat i køkkenet, og vi på det tidspunkt, da vi startede, lavede vi alting fra bunden af. Altså, der blev ikke snydt med nogen ting overhovedet. Jeg øh, havde en meget kreativ køkkenchef, som, øh, som var sådan en aktiv øh, lystfisker. Så han havde øh, sandarter og geder og ører og laks og havører og sådan noget med ind. Øh, og vi lavede selv pickles, og vi lavede selv vores dressinger og mayonnaise og sådan noget modsat fejl, hvad man nok ellers gjorde på hoteller i den størrelsesorden. Så, øh. så så der, var, der var noget at tage fat på. Og en, en, altså, det var mit første rigtige arbejde, kan man sige, ikke? og 17 år lige flyttet hjemmefra og kender ikke et øje i byen. Og, øh, ja. Så, ja, men jeg kunne fordybe mig i det, og det, det passede mig nok rigtig fint. Det kunne jeg forestille mig. brugt meget tid på det. Ja, bestemt. Og, altså, og, øh, og kunne nok ikke, ikke få nok af det, for jeg arbejdede faktisk på alle mine fridage, der arbejdede jeg på en de andre restauranter i byen, både som kok og tjener. Øh, sådan, så det var ja, rigtig mange timers arbejde, men også... Øh, også Ja, noget, af, jeg synes, der var fedt, at komme ud og se, hvordan man gjorde tingene anderledes, andre steder. Hvad var det, de hed? Der ligger en, som faktisk var ret god nede i Kåregrøden. Ja, Kåregrøden. Ja, en hed Simon, der havde den. Jeg tror, det var der, hvor vi kom ind. Jeg tror, det var en, en, en påske søndag om aftenen, hvor der var der skete in, altså ingenting i middelfart, vel? Ja, nej. <laughs> og så kom vi ind, og så kom man bare ned og fik et menukort på bordet, og jeg, kender du det der, når man kommer ind, og du forventer intet, du regner med, altså jeg regner med, at jeg skulle have en minus, og nyl, ikke? Og så alt på menukortet, jeg bare lyst til at spise. Ja. Jeg var altså, skidedygtig, Simon. For helvede. Altså, der var, øh, der var jeg kan huske, øh, stenbidderovn og spars med muslin og og Altså, ene lækker ting. Ja, og der var kun ham. Han var både på gulvet og i køkkenet. Og så fredag og lørdag, hvis der var fuld hus, så havde han så nu en eller to ind at hjælpe. Men jeg husker det som om, at der var kun ham til at passe de der seks borgere eller syv borgere. Det var en meget, meget lille restaurant. Ja. Der ligger en bank i dag. Sådan, Men øh, godt vinkort. Ja, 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 Altså, vi trak jo uh, øh, <laughs> til 800 kroner flasken. Altså, en, en, dengang, er det er måske 12 år, så det har været, altså, en, en halvgammel årgang, og Dompignon til ja. 800 kroner. Ja, tak. Hold <laughs> kæft, det var lidt pludselig. Det blev en god aften. Nå, så der, der hjalp du. Øhm, ja, jeg havde nogle vagter der, og så havde jeg vagter på øh, noget, der hedder Holms Restaurant, også sådan klassisk dansk, med smørbrød til frokost, og sådan helt old school, eller karter om aftenen. Øhm. Og så blev jeg udlært øh, med sølvmedalje i, øh, i 2001. Og, øh, og, da de sidste par skoleophold jeg var på, der var jeg på skole sammen med to, øh, to drenge, som jeg stadigvæk snakker med, som, øh, hvor vi sådan kæmpede om at være de bedste. Ja, det, det er godt. Øh, og, øh, og der har vi sådan ligesom sat os for, at det, altså, jeg ville noget rigtig stort. Jeg var nok ikke lige sådan klar til at flytte til København på det tidspunkt, men jeg ville noget, altså, det skulle være en god restaurant, jeg skulle arbejde på i hvert fald. Ja. Så jeg kan huske, at jeg fik tilbudt job ind ved Michel Michaud. I uden til den gang? Ja, inde på Marie Louise. Ja. Han havde en prøvevagt derinde, og øh, ja, du ved, man står øh, som nyudlærer, der tror, at man kan en hel masse, ikke? men det er bare lige indtil man kommer ind til, til Michaud og står, så kan du bare starte helt forfra. Ja. Øhm, men jeg skulle vente i 3-4 måneder før, at den stilling var åben, og det, det har jeg simpelthen ikke tålmodighed til. Øhm, så jeg søgte videre. Der skulle øh, måske være en god investering, ja, det, så sådan lige set. Øh, i, Retrospekt. Øh, ja, så, så skulle jeg nok lige have fundet noget andet at lave de der 3-4 måneder, og så bare have, have knivet ballerne sammen og så have taget den der. Ja. Det fortryder jeg lidt i dag. Det er helt sikkert. Det, det ville jeg virkelig gerne. Øhm, men altså, jeg, jeg havnede på Thrissop-restauranten øh, op på, -restauranten oppe på Hotel, som på det tidspunkt var øh, den bedste restaurant i Trækandsområdet. Øh, der var lige kommet en ny køkkenchef, øh, Dominique fra Frankrig. Eller, han har været i Danmark i nogle år. Øh, men meget old-school fransk. Og, øh, og så lavede han menukortet, øh, som klassisk var dengang. En stor og en lille menu. Grandmenu med otte retter og sæsonmenu på fem retter grænmenu med de otte skiftede vi en gang om ugen. Så altid nyt og altid ny opbakning. Og, og, og alting lavet helt old school for af. Og det, jeg tror, det er en af de tidspunkter, jeg sådan har lært allermest. Man skal måske lige sige, at Tree Top Restauranten er jo en ikonisk uh, top toprestaurant i det jyske, og har jo været det i altså mange, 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 mange år. 40 år. Jeg. Ja. ja, øhm, ja for og... den åbnede midt i 80'erne, Eller start midt i 80'erne, tror jeg. Ja, helt unik på det her. Altså, jeg har lige været der for at gå og spise hos Nikolaj, ikke? Men altså, øhm, det der gamle, altså, det er jo sådan en, en anachronisme. Det er sådan et fantastisk hotel i sådan en fuldstændig gennemført midt 60'er stil i mokkefarvet, altså lækker, lækker mursten. Ja. Og det er som at træde altså, 50 år tilbage i tiden, mm. men det står fuldt Stændig knivskarpe, Ja, det er... Kæmpe blomsterdekorationer og gamle danske arkitekttegnede øh, øh, møbler. Og, altså, det er fandme festet. Det ligger jo fuldstændig guddommeligt ude i skoven der. Ja. Og kæmpe vinkort. Og altså kæmpe stor, vinkort. store, store Så det var Ole Farman, der var med den gang. Ja, ja, som vi stadigvæk øh, snakker med. Ja. Øh, ja, Olle. Og dengang, der var det jo, øh, der var det jo mere tjeneren eller sommelien, der var fokus på, end det var køkkenet. Ja. Øh, men altså, Dominik, han havde ligesom sådan en plan om, at det var køkkenet, der skulle til at gå forrest. Og, øh, og det var ligesom det, der sådan skulle shine. Men altså, vi, jeg kan huske, vi solgte jo altså, vin, som jeg aldrig har set siden. Øh, Latour i magnum og dobbelt magnum og Romain Conti i 69 og i 70 og sådan noget ja, fuldstændig uopnåeligt uopnåelig vin i dag. Altså, jo, det, det, er også, det, ja. der er jo lidt penge i i Vejle og omvejen. Jo jo, jo, jo. Ja, der er et stort, stort fint opland, det er jeg helt ja. sikker. Ja. Øh, men der var jeg sådan et års tid, og så øh, får jeg tilbudt øh, en køkkenchefstilling i Middelfart, ned på det her Holms, hvor jeg havde arbejdet, nede der jeg var jeg elev. Øh, og øh, og synes egentlig, det kunne være spændende. Om jeg lige var klar til det, det ved jeg ikke, men øh, jeg tog det. Hvad havde du i værktøjskassen? Altså, havde du du konstrueret dine egne retter? Og... Ja, jeg synes jo sådan, at jeg var begyndt at arbejde med mine egne ting, og finde... Øh, altså finde ud af en måde at arbejde på i køkkenet, hvor man sådan ligesom kunne udvikle nogle ting. Øhm, men stadigvæk var der jo kun et års erfaring som udlært kok, og det, ja, øh, så, så værktøjskassen var ikke kæmpestor. stor. <laughs> øhm, men jeg var der i et par år, og øh, sådan hæsblæsen over, vil jeg sige, ikke? Øhm, og det var klassisk dansk frokost med øh, smørbrød og æggekage og sådan noget, ikke? og så la carte om aftenen og selskab ud af huset, og catering til store arrangementer, ja. med ja, sådan noget rocknroll broen til 2400 kuverter, kan jeg huske. Og jeg og var rigtig glad. Ja, ja. Og du synes, det var noget rigtig pisse. Jo, ja. Men samtidig så satte jeg også en ære i, at vi skulle gøre det ordentligt og lave det forbundet af. Ikke? Ja. Sådan, øh... Det kan godt være en fortal beslutning, vi sådan nogle arrangementer. Der. Ja, jeg, jeg tænker også, sådan lige set i dag, så skulle jeg nok bare have jeg have købt nogle færdige ting, i stedet for at lave alting selv. Ja. Øhm, men altså, vi, vi gennemfører det, det er jeg er super glad for i dag, at det har sådan nogle ting med i rygsækken. Altså jeg er ikke bange for at køre kæmpe selskaber, altså store selskaber i den størrelsesorden, fordi det har jeg gjort nogle gange, og det er ikke. Det kan man bare organisere sig ud af, hvis først man har været i det et par gange, ikke, så ja. synes jeg, at det, det er dejligt. Så... Øhm på et tidspunkt, så vil jeg rigtig gerne noget mere, og jeg synes, at den her restaurant er bare bundet på hænder og fødder af det her gamle, gamle hus, som skal som skal være gammelt og klassisk. Og øh, jeg kan jo ikke lade være med at kigge i, øh, i smag og behag, som det var dengang, og se de her fine restauranter i København, hvor, som, som bare lavede mad på et helt andet niveau. Og så tænkte jeg, at øh, det, det var faktisk nok det, jeg rigtig gerne ville. Altså, det, hvis jeg skulle noget videre med det her, så, så skulle jeg flytte til København. Så jeg sendte ansøgninger øh, ansøgninger afsted, og jeg tror faktisk også, at du fik en. Det øhm, jeg var sikkert alt for fint, da jeg gik på den. Ja, det, jeg tror ikke engang, jeg hørte fra dig. Tror, der var en, Bo Jakobsen ringede ud, pænt og sagde, at øh, han havde en, en stilling om et par måneder, men lige nu var der ikke noget. men øhm, jeg skulle være velkommen til at komme og, og få en prøvevagt eller et eller andet. Ja. Det var faktisk den eneste, jeg lige hørte fra. Det lyder mærkeligt, at jeg ikke har svaret, med jeg ja, det er jeg ikke på banen. Jeg, kan ikke, jeg husker det ikke som om, at der var enten... Øh, det kan være, at du var, du var nummer to, der svarer ved det. Så altså, jeg tænker, at jeg sendte 10 ansøgninger afsted, så fik jeg to, ja. to svar Men jeg falder over en stilling øh, ude ud på Østerbro, øh, Aarhusgade nummer et, ja. Ude mod den kyster. Køster. Ja. ja. Og, øh, en kokkestilling derude. Og det passede mig egentlig fint. Altså, jeg var ikke... Øh, ikke, at jeg var træt af at være køkkenchef, men du ved, det havde, det havde været to hårde år, hvor jeg virkelig havde givet den fuld gas. Så jeg kunne egentlig godt bare sådan lige stille mig over i hjørnet og hakke i den næste stykke tid. Det var egentlig det var fint. Jeg behøvede ikke være chef lige til at starte med i hvert fald så jeg tog over og snakkede med Morten og, og, kunne starte måneden efter. Og, så jeg pakkede mine ting og flyttede til, fik et værelse ud i Gentofte. startede derinde og, og oplevede sådan et københavnsk som jeg ikke havde set før. Morten Køster, skal man lige sige, havde jo, havde jo faktisk en ret fin, et ret fin CV. Han har været på Bruno i, ja. i, i, i Belgien, ikke? han har været på Kong Hans, han har været flere andre gode steder. Jeg ja. har været på skåder inden, der, det her lidt også. Ja, det har det. Ja. Øhm, og, øhm, og morten er også utrolig klassisk funderet. Øhm, og øhm, og, og lavet øh, ja, mad på en anden måde, end jeg har set før i hvert fald. Altså, selvom det var klassisk, også øh, klassisk fransk, kan man sige, sådan, som det var på det tidspunkt. Jamen, så, øh, så synes jeg stadigvæk, at jeg kunne jeg lærte virkelig meget. Øh, og, og så også en anden måde at være selvstændig på, altså at drive en forretning. Øhm, hvor, meget der, hvor meget det egentlig kræver. Øhm. Og da jeg så havde været der i tre måneder, så fyrede han køkkenchefen, og så siger han, øh, så er det, nu er det dig. dig. <laughs> nu, nu er du på. Okay. Så, øh, så stod jeg med bolden. Øhm, og det, startede, det startede sådan lidt kaotisk med, at den første uge var der, var der stille. Øh, vi havde sådan en, en fredag aften, hvor vi måske havde 20 gæster eller sådan noget. Og øhm, Morten havde lejet, der lå sådan et, øh, et lokale ved siden af, hvor der var en blomsterforretning. Og den havde Morten så lejet og øh, fået etableret sådan en mellemgang, så man kunne gå fra den ene restaurant, og så ind i det her, den her blomsterbutik, som han så havde lavet om til restaurant også. Så der var så lige øh, 12, nej, der var nok ikke 10 ekstra bord eller 12 ekstra bord derinde, tænker jeg. Eller sådan noget. så var det, 12. Ja, tak, for det var jo verdens næstmindste køkken, vi stod i. Og øh, da jeg så havde været der 14 dage, så, så altså sad Helle Brønder min og, og så fik vi fire øh, ud af fem stjerner, eller fem ud af seks stjerner dengang. Og så ringede telefonen bare i tre måneder <laughs> med fuld hus. Altså, det var, øh, altså, hvad det betød dengang for øh, sådan en god anmeldelse, det var fuldstændig... Men det var, det var et bistro, han startede lidt finere, så vidt jeg husker, ikke? Det tror jeg. Ja. Det øh, var ja. et meget lille eller kartekort med to forretter, og to hovedretter, og lidt ost og lidt dessert, og så var der sådan en øh, femrettersmenu, til 325 kroner, eller sådan noget, man kunne købe. Meget billigt. Altså utroligt ja. utrolig fornuftig prissat. Og det kan de godt lide på Østerbro. Ja, tak. Det, var, ja, det, det, fungerede, ja. øhm, men sådan en forretning, hvor man spiller lidt på flere heste, fordi der var også øh, dagens ret noget, sådan en takeaway ret øh, Det kunne være braseret lammeskank, eller mulfrit, eller øh, gerne noget, der var sådan lidt, lidt, nemt at stå med, hvor du lige kunne, kunne hive 30 stykker afsted af stedet dem på en travl aften. Og så skulle der samtidig køre femraderes menuer, hvor den, ja, hvor den godt måtte få lidt ekstra gas, Æ, så så rigtig rigtig travlt. Men også øh, nogle skide gode kolleger, nogle rigtig nogle rigtig gode elever øh, havde den gang, øh, som som for, for at løfte opgaven. Ja. Så flyttede jeg, øh, så ringede de fra Munkevær og sagde, at nu var Dominik stoppet. Han skulle være køkkenchef på et nyt hotel, de havde lavet, om jeg kunne tænke mig at overtage hans stilling. Og øhm, det kunne jeg sgu ikke sige nej til. Øh, sådan selv få lov til at være køkkenchef i det her, på det her gamle hotel. Øh, det skal forstås på den måde, at Twitter restauranten var jo ikke ret stor. Der, der var 45 pladser, 50 pladser måske. Øh, og så var der jo det store hovedkøkken nede bagved, som sådan en kæmpe stor maskine, hvor altså, der var... Som, som et gigantisk køkken. Kæmpe køkken. Altså, altså, kæmpe køkken. Jeg synes også, at køkkenet er måske lidt. Jeg var køkkenchef der selv øh, nogle år efter i det store køkken, ikke? og der var vi jo 28 <hæmmen> mand i køkkenet, inklusive bager og slagter. Ja, hold da kæft. Ja, så altså, er det et ordentligt maskineri, altså, der bare kører i døgndrift næsten. Men, ikke? men det er jo et imponerende op, fordi da vi var deroppe, vi, vi boede der sidste, jeg var der ikke, altså, du kom, altså det er jo hjemmelavet på, pålæg, altså alt hjemmelavet, ja. alt bliver bagt i bageri, ikke? det er ja. egne brød, og robrød, fransbrød, og på alt er bare... Alt, alt er jeg lavet ja. in-house, ja. Så, øh, men det, så det satte ligesom nogle muligheder for, at vi sådan kunne, øh, der kunne udvikles øh, noget nyt, og jeg synes, at øh, jeg var sådan ligesom klar til at lave mad på et, et højere niveau, end vi har lavet ude i Aarhusgaden. Og øh, fik egentlig helt frit slag til at lave lige nøjagtigt, hvad jeg ville. Fordi at øh, restauranten skulle bare være sådan en gourmet-restaurant, hvor at niveauet det skulle hæves øh, altid. Altid prøve at gøre det bedre. Og det passer mig egentlig rigtig fint. Og øh, det var sådan lige den periode, hvor, øh, hvor det startede med... Øh, teksturesprodukter og elbulje og sådan noget. Ikke? Så det var sådan en, for mig, ja, sådan en gastronomisk legeplads, hvor jeg virkelig fik lov til at lave nogle ting. Øhm, og jeg kunne bare arbejde solen sort øh, syv dage om ugen i det der store køkken, og så lave, altså, så, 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 så jeg var jo inde og lave på min fridag alt, hvad jeg overhovedet kunne for ligesom at være foran. Øh, og jeg kan huske, at jeg læste, og jeg læste, og jeg læste for ligesom at altid være på forkant og være så, vide så meget om alt det, vi skulle lave som overhovedet muligt. Øhm. Så det var også øh, et par år, hvor jeg sådan gastronomisk nok udviklede mig rigtig meget, og jeg begyndte at kigge på konkurrencer også. Øhm, jeg, var, jeg var til semifinale til Årets Kok et par gange. Øhm, men vi havde altid travlt, så jeg har aldrig sådan, og du ved, jeg, jeg skal ikke forklare nogen, men du ved, man står i det her køkken i det, i Jylland, og der er ikke rigtig nogen, der forstår, hvad niveauet egentlig skal være til Årets Kok, øh, og hvor meget træning, og nu vil jeg godt, du stiller op bare med en hurtig kniv og din <laughs> magt. Men altså, jeg synes, at for mig krævede det i hvert fald meget træning og meget forberedelse for, ja, men at... Jo, der var også um... sket meget, For jeg, jeg stillede op til du. Altså. Jeg tror faktisk, det er, at vi måske mødte hinanden face-to-face ja. face første gang, ja. øh, hvor jeg fik hold ja, det var det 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 jo... Oh. Altså, niveauet var tårnhøjt. Det, det synes jeg virkelig, det var... Ja, ja. Ej, I, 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 så synes, jeg synes, der var altid nogen, og det var, I var jo sådan en sling, der ligesom hang sammen, der gjorde, at det var værd at komme, ikke? Ja. Men der var fandme også mange, der ikke har læst på lektien. Ja, altså. Jamen, det var der. Det var og ja, jeg stillede dig også op med noget skrammel nogle gange. Det ændrer mig da gerne. Det, øh... ja, det kan jeg så ikke huske. Men jeg kan huske til sidst, at jeg var simpelthen nødt til at stoppe med det. Det blev simpelthen så rasende over det der. Altså, så meget lort. Altså. Og så var der lige 4-5, du ved, der sådan kom i finalen. i Hold op. Det var, ja, det var ikke sjovt. Men øh, jeg, altså, jeg, jeg, synes, det der konkurrence, det, det bliver sådan rigtig bidag. af og begynder at udforske, hvad jeg ellers kan finde. Og så falder jeg over en konkurrence op i Norge, som hedder Linja Award, for nordiske kokke. Og der skulle være en deltager for hver af de nordiske lande. Og jeg, jeg finder egentlig først konkurrencen sådan en uges tid, før der er deadline for tilmeldingen. Men jeg sender dem en mail, og får at vide, at de har godt nok fundet... Der er en dansker, der har sendt ind, men jeg skulle velkommen til at sende mit materiale. Så jeg sender jeg sender mine øh, billeder og opskrifter og så videre ind til Linea Award, og så øh, skal jeg deltage i det. En stort setup. Øhm, det er Arcus, der, der står bag dem, der har, øh, eller havde Linea Aquavit og øh, sådan en stor Spiritus brand i Norge. Så kæmpe, kæmpe stort setup med, med, bliver fløjet op med alt udstyr og indlogeret på stort hotel og så videre. Og så øh, en af dommerne er Rasmus Kofod. Ja, øhm, Geranium. Ja, han tændte tre stjerner i går. Han var jo han havde lige vundet bronze. Til var Til over. Så han sad som dommer og øh, og så vinder jeg den her konkurrence derop. og det jeg havde selvfølgelig håbet på det, men jeg havde ikke lige set det komme. Jeg jeg var virkelig virkelig glad og virkelig virkelig stolt. Og da jeg så kommer hjem, så, øh, så ringer telefonen i køkkenet en dag. Så er der Rasmus, der spørger, om jeg vil med på til træning med Kokkelandsholdet. Og det tænkte jeg, det kunne sgu være... Øh, ja, det. Som han var kaptajn på gang? Ja, øh, han var, han var kaptajn for, for Kokkelandsholdet. Og øh, der var vi... Øh, øh, jamen, vi var vel nået 10 stykker. Og øh, træning hver anden, hver anden søndag havde vi sådan et kælderkøkken ude på Hotel Legoland ude i Billund. Øhm, så øh, igen også sådan et, et, et udviklingsstadie, øh, hvor man virkelig fik lov til at nørde med tingene. Øhm, og kokkelandsholdet, det var jo både sådan noget udstillingsmad, altså noget, der skulle chimiseres øh, med gelé, sådan helt old school. Og så skulle vi også i varm køkken og lave øh, en treratersmenu øh, til 120 kuverter. Hvor du laver alt forbundet af. Du kommer ind i sådan en glasbur og står fire mand, og så er det bare alle mod alle. Så har du, jeg tror, vi havde tre eller fire timer til at lave opbakning, og så to eller tre timer til service. Og der står man så hvor mange vil du? Jamen, det vi var, vi var fem. To på det varme og to på det kolde, og det kolde var sådan Lunart selvfølgelig, og så er en på det desserten. Så det var Ja, det var virkelig... Det var, altså, jeg var på varmt sammen med Ronny Emborg, og øh, Rasmus var på kold sammen med Anne Jessen, kan jeg huske. Ja, Brun. Øh, ja. ja. Og så havde vi øh, Lars... Øh, Lars Petersen som konditor. Så øh, og der, som så sådan ret... Jeg, jeg, kender ham ikke godt, ret godt. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad han laver i dag. Men, øh, Ronny er jo på Aterra, to stjerner. Ja. To, ja, to, to, stjerner stjerne i stjerne, New York. Ja. Anna var sidst, jeg hørte fra hende på Bornholm. Jeg ved ikke, om hun stadigvæk er stadigvæk derovre. Jo, det tror jeg. Ja, ja, ja. der befinder hun sig vist godt over. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Øhm, men det, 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 altså, så vi vandt guld øh, i varm køkken og i, også i koldt på det her udstillingsmad. Øh, og jeg synes, det var virkelig øh, en, vild, en vild verden at gå ind i det her. Øh, sådan udefra, der ser det måske ikke ud af så meget, men altså, det var, det var virkelig, virkelig benhårdt arbejde. Øh. Samtidig der flytter vi til... Men det må, også, det må jo også, være sådan en, en, altså en, udveksling af idéer og tanker og teknikker og, ja. med alle de her dygtige kokker, der kommer med alle, alle forskellige baggrunde ikke? Altså, jo. Jo, og byder altså, ind. Kofod han satte ligesom dagsordenen og sagde, du skal, lave, du skal lave de her snacks. Der er fire slags. Den første skal indeholde skænke kartoffel. Nummer to skal indeholde kongekrabber og ærter og så, så videre. Jeg forestiller mig, at det skal sådan her ud. Og på næste søndag vil jeg gerne se, hvad du har fundet ud af. Okay. Øhm, og så snakker vi om tingene, og vi udvikler og finder nogle nye former, nogle nye smage, nogle nye konsistenser og et nyt setup. Og det er klart, det skal laves på mål og vægt, og der skal, det skal have en bestemt størrelse. Øhm, der er sådan en masse krav til det her udstillingsmad, øh, for det skal faktisk kan spises ind under gelén, men det skal også kan stå til udstilling i 6 timer ved stuetemperatur Og så stadigvæk se ud som helt frisk, når der er gået 6 timer. Så det, det var meget, meget hård og intens træning, vil jeg sige. Uh, men igen også uh, udviklingen i det var sindssygt spændende. Altså være med til at udvikle opskrifter på, uh, på alle de her retter og sætte op og, og så videre. Og så fik vi jo alle mulige tossede opgaver, også med indover uh, sponsoropgaver, så vi skulle lave uh, uh, mad til kongehuset til bryllup, og vi, skulle til vi var i Norge og lavede noget madfestival også, hvor vi skulle køre selskaber oh, op, den er, og Det er en sjov historie om forleden af den der middag der. Ja. ja. det var... <laughs> Skal vi finde en eller anden, der kan stå under bussen der? Jamen, det kan vi... Var noget med noget fars? Ja, det var noget med noget fars, ja. ja. Jeg havde sagt, det var en dum idé, men øh, der var ikke nogen, der ville høre. Og jeg havde kørt rigtig mange selskaber på det tidspunkt. Jeg kom jo over for det der store hotel, og jeg havde sådan sagt, altså, der var, vi skulle lave en liste over, hvad for noget udstyr, vi skulle bruge. Og øh, jeg havde sagt, vi skulle bruge øh, fire rationelle oven. Og øh, der var nogle andre, der mente, at vi kun skulle have nogle holomater. Oh, de her varmeskab. Jeg hedder de her fucking alber. Ja, og jeg har aldrig rigtig lige vidst, hvad det altså de hedder. Så fra en multifunktionsovn, der kan alting undtagen at flyve, ja. og så over til et, et en, en, en kummefryser, der kan holde varmen det, ja. tingene ja. bare. Altså en varmeskab uden blæser. Ja, ja. Skulle vi lave fraseret kalvemørbrad. Tryffel fraseret kalve Og det var altså noget, vi har arbejdet med nogle gange, og det plejer bare at sidde lige i skabet. Men lige præcis den her gang, så skulle det jo så selvfølgelig tilberedes de her holomater, og yes. man kan jo ikke rigtig tilberede dem. Det er jo det der problemet. Ja. Altså, ja, det kan man godt. Du, altså du kan jo godt sætte fisk ja, i altså, altså. Ja, du kan lavtemperere noget fisk i dem ja. eller noget, ikke også? At du kan måske holde nogle grøntsager i dem. Ja, noget i den stil altså, men nej, man kan lave noget sindssygt flot fisk i det. Det kan man. Ja, ja. Altså ingen tvivl om det, men men, men tilberedning af kød, det, det kan man bare. Ej. Der skal lige smæk på, og så kan man trække bagefter, ikke? Altså. Ja. Så så vi stod med de der de der kolometer der var fyldt med med kødruller. Og så 8 øh, induktionsplus med, med nye pander sat op. Og da vi så skal til at køre øh, stejen, så. Øh, og vi tager det her kød ud. Og der er ikke nogen, der har tjekket, om det er sådan, det skal være. Jo, kernetemperaturen var tjekket, og den var fin. Men, Men Det skal her... jo lige 20 grader mere til ja, for at sætte sig Og det her far det havde bare ikke sat sig. <laughs> så, så vi stod bare dernede og skulle trække det her trøffelfars af. Med hele altså... Europas øh, kongefamilie. <laughs> ja og alle kokkene over fra Schakenborg, de var lige over for at se, hvordan man skulle køre sådan en selskab, fordi nu skulle kokkelandsholdet jo lige komme og køre det. <laughs> men det er godt, det er meget nydeligt, at du ikke smider nogen under bussen her. Jeg har nogle navne, men dem, dem, dem holder vi for ja, os selv. Ja, jeg ingen, fik historien for nylig, faktisk. Ingen nævnt. Det var, ja, ja, men da vi var færdige med at køre forretten, jeg synes bare ikke, der var ret meget kaviar i den sauce. Jeg synes, vi har virkelig fået meget kaviar til at komme i saucen. de skulle have sådan en tempereret laks med kongenkrabbe henover. Som Kenneth lavede. Kender den så meget mere? Nej. Det er også lige meget. Det var, det var, det var før, ja. Og så noget, øh, en eller anden børreblankesås, eller noget, ja, i hvert fald med masser af kaviar i. Og jeg synes bare, da vi kørte der, jeg tænkte, der var alt det her kaviar Endelig, vi havde bare fået så meget kaviar. Og da vi så var færdige, så løfter Allan Poulsen lå der to gryder over på, på varm parti, og så står der bare to kilo kaviar i de to gryder, derovre. Varme? Ja. Nej. Jo, det var, øh, ja. ja. Vi må straks videre med noget andet. Men vi blev bedre. Vi blev bedre. Helt sikkert. <laughs> Fedt, du er. Hvor længe var du på Koglundsund? Jamen, det var jeg fra 7 til 10. Ti, tre år. Okay, det er, det er meget arbejde ved siden af. Instrumentel arbejde, ikke? Jo. Oh. Altså, vi flyttede til København der i, i 2007, efter jeg havde vundet uh, Linnea Award. Der var midt, uh, midt der var jo... Uh, tjener-elev på Munkebjerg, det var der, jeg mødte hende. Øhm, og øh, vi var godt klar over, at vi nok ikke skulle blive i Jylland for altid. Og, øh, og øh, med hun fik arbejdet som tjener inde på Garnium. der var de lige åbnet ind i Kongens Have. Ja. Øhm, fantastisk restaurant i øvrigt derinde. Ja, jeg kan spise der to gange. Så hun fik, øh, fik jobs øh, derinde som, øh, som tjener, og så... Øh, vil øh, skabe at en af mine gode kammerater, Jonas Christensen, øh, skulle stoppe ind på MR. Han var souschef under mass øh, Han er på høst nu. Ja. Og øh, han øh, ringer så sig og siger, kan du ikke lige... masser vil gerne have snakke med dig, hvis det var noget for dig. Så kunne du lige... måske finde ud af det på den måde. Så jeg tog over og havde et par vagter derovre nogle weekender, og var bare helt Altså, jeg synes, Masses Mad var virkelig fantastisk. og, og sindssygt flot restaurant. Ja, ja, sindssygt flot restaurant. Helt øh... Altså, midt på, midt på Ja, øh... oven på det hvide lam. L lidt umage adresser. Det er nok det, der ligesom slog hovedet i sømmen på det projekt, tænker jeg, et eller andet sted, ikke? Jo, det var en, ja. ja. Det behøver vi ikke gå ind i. Det er jo et fint godt program, der. Men, men i hvert fald restauranten. Det var, lidt, det, var, jo tre etager. Ja, det var Ovenbogen sådan lidt... Anden. Ja, altså gammel, gammel, gammel bygning derinde midt på Kulsov, ikke? Så man kom ind i sådan en lounge. Super fed lounge. Ja, med den noget, gammel ikke? ovn, den der kristianieovn der, eller hvad der er. Ja, sådan der hænger svævet. Sådan en brandovn, hænger ja, det var mega fedt. Lang kaffebar, og så var noget vinkælder og nogle flotte toiletter og sådan noget nede. Og så var restauranten oppe på første sal. Og så på... Med åben køkken? Nej, øh, lukket. Lukket køkken ud bagved. Og så var øh, på anden sal var der selskabslokale, okay. og der havde vi noget opbakningsgøkken op os. Øh, ja, så han på trapper hele tiden. Ja, ja, Op og ned hele tiden. Ja. Men jeg stråber på jeres Han var lige stoppet på det okay. tidspunkt. Øh, Dennis Rasmussen var lige startet øh, som restaurantchef. Og øh, jamen så var vi. Så var vi derinde, eller jeg var derinde i 2000. Og 7 og 2008. Øhm. Og så kommer det her finanskrise. Og det er jo det, der river benene væk. Altså, øhm. Mads havde jo en medejer, der havde noget autohjælpsfirma eller noget, som lukkede og slukkede med et stort brag, og så trak han lige 20 selskaber med ned samtidig med, og der var restauranten en af dem. Nå, for fanden. Øhm. Så så, øhm. men altså, vi øhm. Vi, vi blev med at tro på, at vi kunne åbne igen, øhm, men altså, det lykkedes ikke at få, få skabt kapital til det. Det var jo et kæmpe projekt, altså i virkeligheden, at holde det kørende. Og så midt i finanskrisen, så det var jo egentlig, ja. Ej, det var ikke sjovt. Nej, det var det ikke. Øhm, så jeg, jeg gik lidt øh, freelance eller arbejdsløs der en periode, og det får man, okay, øh, det får man ikke rigtig lov til. <laughs> Sådan, så der blev ringet fra øst og vest, øh, så der var bare nærmest endnu mere arbejde, end der var før. Bare ikke særlig fedt arbejde. Jo, det var egentlig... Jo, Nå. det synes jeg faktisk. Altså, det var... Øh, øh, ja, der var startet øh, en kok derinde, Jesper Kirketerp, som ja. kom ud for Noma. Og så siger han, øh, de mangler sgu nogen derude. Øh, kan du ikke tage med at køre nogle selskaber, eller lave noget opbakning og sådan noget der? Så, det kan vi nok øh, få nogle timer derude. Var det på radio eller Nej, ude på Noma. Ude på Noma, okay. Ja. Okay. Æm, så jeg var ude og hjælpe med at køre selskaber og bakke op. Øh, der var en gang, der var opbakningskøben og ovenpå det gamle. Ja. Det var sådan, at der kom nogle busser, og så skulle vi køre 100 eller 120 kuverter af til fem retter der om aftenen. Æm, og det skulle helst være samme niveau som nede i restauranten, Junk. Super. Ja, helt fantastisk. <laughs> Men altså, øh, det, det var kæmpe, kæmpe oplevelser, og sindssygt glad for det. Mette var så i mellemtiden øh, skiftet til Milka Hurtigkarn, da de lige var flyttet ud i haven. Ja, fra Ålskov op i, de det og så ind til uh, det kongelige haveselskab inden midt på Frederiksberg. Ja. Meget, meget smukke Ja, meget. Og de manglede uh, kokke, og øh, med det sagde jeg, at jeg gik jo bare og lavede ingenting, <laughs> så, som jeg ikke lige kunne tage nogle vagter. Så Jacob han ringede en dag og sagde, at han manglede altså en på kold parti, og det kunne jeg godt... Øh, vi kunne lave en aftale sådan for en måned ad gangen, eller 14 dage af gangen, hvad vi sådan lige kunne finde ud af. Ja. Så, øh, og det sagde jeg ja tak til, og øh, og så kom ind i det her Jacobs magiske køkken, altså han tænker mad på en, på en lidt anden måde, end de fleste andre gør. Det må man sige. Og fik lov til at se nogle helt andre overvarer, end jeg ellers nogensinde har set før. Altså det var uh, virkelig, virkelig rart. Og uh, et nyt, stort, fedt køkken at arbejde i. Og Jakob Milke har selvfølgelig været med i programmet her, og det vil jeg jo gerne opfordre igen med, man lige suser ind og høre hans, uh, hans historie. Um, så der, der var jeg ude et par måneder, um, og i en sommerperiode, ikke? hvor vi bare vi havde sindssygt travlt. Altså fuld hus til frokost, fuld hus om aften og bryllupper og receptioner og øh, ja, bare sådan en forretning, hvor der bare øh, vi mødte bare klokken 8 om morgenen og gik hjem klokken 2 om natten, altså øh, virkelig virkelig bare smæk på. Ja. Øhm, så, øh, så vil så vil skæbnen at øh, Ronny Ronnie har stoppet ind på Herman som souschef derinde og øh, vi har sådan et par snakker om, hvad der sådan skal ske, og så, um, om vi skulle finde noget at arbejde sammen, eller et eller andet. Så ringer han en dag og siger, at øh, Christian Ove har ringet. Han vil gerne snakke med os. Øh, han mangler en øh, ny køkkenchef. Nede på Præmis. Og øh, vi er inde snakke med Christian, og øh, han vil gerne have, at Ronny bliver køkkenchef, og jeg skulle være assisterende køkkenchef. Og vi får sådan helt fri tøjler. Vi kunne bare lave, hvad vi ville, bare vi kunne få det her køkken til at fungere igen. Ja, man skal sige, at lige på det her tidspunkt, der har der præmis, som jo startede af Christian Årød og øh, Rasmus Grønbæk, ja. de er lige gået fra hinanden. Øh, Grønbæk åbner senere hans egen restaurant, øh, og, Grønbæk og Churchill. Men Christian vælger at køre videre, og skal ligesom have nogen til ligesom at overtage. Ja, han ligesom. havde haft en svensk kok inden. I, ja, ja den, i et, den, tror jeg lige, vi springer over. Ja, et det, halvdags, var, det var, det Så der, øh, der sprang vi ombord der, og, og vi var sådan helt øh, sikre på, at vi ville gerne lave noget, der ikke var set før. Altså, det, det nordiske køkken var jo øh, sådan måske på det tidspunkt, synes jeg. Noma havde lige fået to stjerner, og øh, alle kiggede på, hvad de lavede, og man, det kunne nærmest ikke blive nordisk nok. Og det ville vi bare ikke. Altså, jeg var bare træt af krydderurter. Øh, jeg synes, alle tallerkener lignede en krydderurtesalat, lige meget hvad jeg kiggede på, og... Øh, og øh, Ronnie havde fuldstændig samme indstilling til det, altså det var der, der skulle være mere, mere smæk gård. Øh, så vi lægger hovederne i blød for, at vi skal lave derinde. Altså, hvad? Det, vi skulle ligesom have en eller anden form for koncept, så vi har sådan nogle lange kaffemøder, og en dag så siger øh, min kone med det faktisk, øh, hvad med I laver sådan en sensorisk køkken, hvor at, øh, der bliver arbejdet meget med temperatur og med lyde og mundfornemmelser og sådan noget. Og det synes jeg skulle bare, det lyder fandme som en god idé. Altså, det var, det var ikke nogen, der lavede i København på det tidspunkt i hvert fald. Nej, det var ikke. Så masser af farver og meget fokus på temperatur og følelser og dufte og, så videre. og så ringede Christian og sagde, at om en uge, der er konfirmation. Og han får sædlen kl. 14, så I skal bare være kvart over to, så har han pakket hans ting. Så kan I lige køre det til konfirmationen. og så var han ude. Så var han ude. Så, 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 så videre. Ja. så vi havde lige nu til at få lavet menu og sat op, og jeg havde en kammerat, der havde en krog op på Nordsjælland, hvor vi fik lov til at låne hans køkken op. Fordi det skulle, der måtte ikke være, altså vi ville gerne holde det hemmeligt, for der måtte ikke være nogen af vores kolleger, der fik det at vide, fordi de lige pludselig så vidste, så vidste, hele byen jo bare, at der skulle ske et eller andet. Ja. Så vi stod deroppe og lavede, lavede mad hver dag. Og, øh, og så startede vi op dernede tirsdag med en 3-4 bord, kan jeg huske. Og ny menu. Og så gik der lige øh, øh, 14 dage, så sad øh, Adam Prise inde ved bord 4. Og, øh, og tænkte, what the fuck? Ja, ja. ja. Øh, og så fik vi fuld, fuld anmeldelse. Altså bare seks stjerner ind. Og, øh, og så fik vi bare så skide travlt. Altså, ja. så blev vi simpelthen bare kørt over. Men det var jo, det var jo også... Øh, altså, det var jo en... en ja, nu skal man passe på, hvad man siger, men altså, det var jo en uhyggelig detaljegrad der var der altså en uhyggelig præcision, ja. så som måske på mange punkter var mere, mere præcis, end Noma var på den gang. Noma var mere organisk, mere natur, mere ja. nordisk, ikke? Jo. Jo. Og det her, det var helt skarpt, og alt var tænkt i de mindste detaljer. Ja, alle retter, altså det gør de jo selvfølgelig mm. også på andre restauranter, ikke? Men altså, vi prøver at spise de her retter, jeg ved ikke hvor mange gange, og med vin, og hvilken temperatur skal bestikket her, og hvilken farve skal blomsterne her, og skal der være en anden duft, og en af retterne var der lyd til, og øh, når du kom ud på toilettet, så stod der sådan otte glaskrukker med forskellige farvede papirer, og hver farve papir symboliserede en af retternes farver, og så var der dufte ned i, så det var sådan nogle ting, der skulle justeres hver dag. Øh, så ja, detalje. Virkelig, virkelig detaljeorienteret køkken. Og så fik vi en mislingestjerne der februar året efter, øh, som Christian jo havde jagtet i ja, ja. siden 2004, eller når de åbnede. Knoklet for. Ja. Altså virkelig øh, knoklet for. Ja. Øhm. Og så efter øh, ja, knap to år, så, øh, så synes vi ligesom, at øh, vi, øh, vi havde fået København nok. Vi ville gerne tilbage til, til det mørke Jylland. Øh, så jeg stoppede på AOC, og så, øh, øh, så havde de sagt på Munkebjerg, at jeg skulle bare ringe, hvis jeg manglede job en dag. Så jeg ringede til direktøren og sagde, jeg tager til Jylland. Så hvis der er et eller andet at lave, så har jeg knivene med. Ja, men jeg kunne bare starte på mandag. Så fandt vi på et eller andet. Så jeg blev ansat som gastronomisk supervisor for Munkebjerg gruppen Øh, Børk og Vandmølle, Vejle Hotel og Opus, Munkebjerg, og Treetop. Og skulle ligesom stå for at få ensrettet øh, gastronomien og sørge for nogle indkøbsaftaler og sådan noget lavpraktisk og så efter et par måneder så øh, så stoppede øh, nej så så øh, jo så Og så, så så stod jeg der igen. Så siger direktøren, men den tager du bare. Det kan du sagtens. Øh. Øh. Øh, jamen, det var ikke lige det der var meningen. Jeg vil, jeg var lidt ikke at jeg var træt af at arbejde mange timer, men altså jeg var virkelig virkelig mange timer. Øh. Altså det var ja fra 8 morgen til 2 om natten også, altså ja. og ind om mandagen at bakke op og jeg synes, jeg ikke, jeg nok lige til at få lidt luft eller få en pause. Så, øh, men jeg sprang ombord på det der store, øh, den der store skud derude i skoven, og så prøver øh, prøvede vi at hæve niveauet derude. Og så, da vi så havde været derude i en halvanden års tid, så, øh, så brændte hotellet den 26. Ja. Den 26. december. Øh, helt forfærdelig øh, brand. Øh, men hvem kørte treetop ved dengang? Det, det gjorde øh, en, der hed Michael Nygaard, en, der var udlært derudefra. Okay, det var så, før øh, Brian og, ja, og Rasmus og ja. de kom først til efter øh, <coughs> efter branden. Ja. Øhm, fordi selve twitter restauranten brændte jo også på det tidspunkt. Og øh, så det hele den midterste del af hotellet kan man faktisk sige det der køkken og reception og restauranten nede foran skulle bygges om. Altså det var brændt helt ned til grunden. Ja. Og vi havde 500 gæster til nytår til femretters øh, gallermiddag og øh, sådan noget eftermiddags matinere, sådan det helt store udtræk. Og så siger direktøren det gør vi bare. Det, det, skal vi nok, det får vi bare til at fungere. Vi aflyser ingenting. Vi kører bare. Og der var... <laughs> ja, vi havde ikke... Der var sådan et uh, selskabskøkken, hvor der var sådan en gammel og en 20 eller loven. Det var ligesom det, vi havde at gøre med, ikke? Ja. Men altså, vi fik fat i nogle mobilkøkkener og øh, et personale, som bare stod på hænder. Øh, og nogle leverandører, som, som kunne lave magi, nærmest. Altså, det brændte jo der om natten, ikke? Og øh, jeg ringede til direktøren for Ben Brandt, og næste morgen, så holdt der bare en lastbil ud foran med tallerkener og glas og bestik og opvaskemaskiner og og Til 500 mennesker? Ja, ja. Altså, det gør vi bare. Øh. Virkelig, virkelig, ja. Et kæmpe, kæmpe, kæmpe løft. Og så samlede vi alt personal, og fik dem delegeret ud på de andre hoteller til at lave opbakning. Fordi al opbakning, vi havde lavet, der var lavet saucer og der var lavet... Noget af kødet, det stod øh, til optøning i køleboksen og sådan noget. Ikke? Det var bare brændt og ødelagt hele, så det var fuldstændig forfra. Men altså, vi fik samlet det og, og afviklet... Øh, altså, alle mande arbejdede i døgndrift der fra den 27. til den 31., ikke? Men øh, vi fik det, øh, det afviklet og med stor ros. Øh, nogle, af tingene, ja, nogle af tingene er lidt intimistiske, men virkelig... Øh... Hvor, hvorfor, må jeg spørge, hvorfor blev tweetop restauranten ikke bygget op igen, egentlig? Jamen, nu er det jo den gamle pejsestue, så vi det husker, ikke? Det er den gamle pejsestue, den ligger i nu, ja. Men det var noget med, at øh, de ville gerne flytte den, så den fik en bedre placering. Og så flyttede de den op i den anden, anden hotel. op i den her pejsestue, som også var et magisk sted, synes jeg. Ja, ja. Øhm, og, øhm... Ja. Men lidt kedeligere lokale, som, altså, som jeg lige husker det. Det, det er fint, fint lokale, der er en virkelig god udsigt. Ja, men det, nej, det gamle lokale var kedeligt. Nå, okay. Altså, det gamle var der jo kun et vindue ud mod parkeringspladsen, kan man sige. Ja, jeg, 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 og, så jeg, jeg, jeg og så var, jeg, jeg, var der et stort, stort, stort åbent køkken men det skulle så bygges om, og så flyttede det derop. Og øh, så havde vi jo chancen for at lave Danmarks nye bedste hotel. Øh, og Jeg synes, vi lagde rigtig mange timer i at finde ud af, hvordan får vi lavet Danmarks nye bedste hotel, fordi at, øh, det havde vi bare muligheden for. Ja. Og øh, jeg synes, ikke, vi kom ikke rigtig helt i mål med det hele. Øh, så på et tidspunkt, så synes jeg, at øh, så bliver jeg enig med Mette om, at nu, skulle vi, at nu ja, vi skulle ikke være der mere. Det var ikke lige det, det skulle være. Jeg synes, vi havde vi havde for store ambitioner, især med Treeshop-restauranten, men det kunne være blevet til dengang. Øhm, det, de, de havde ikke så store ambitioner med det på det tidspunkt. Øh, det er drevet til noget helt andet i dag, skal du så sige, med Nikolaj, ikke også? Men, ja, for, men, men, men dengang var der ikke sådan... Det, det, var ikke, øh, det var ikke det, der var fokus på. Øh, så øh, så vi, vi var blevet enige om, at øh, de idéer, vi havde og, om, at være, om at drive en restaurant og bygge en restaurant, det ville vi godt udføre i livet. Så vi gik på jagt efter... Øh, efter et lokale. Og, øhm, hvad, var der, hvad, var der, i Vejle på det her tidspunkt? Altså, Munkebjerg var der jo, Treetop var under hvad skal man sige, genopbygningen. Ja. Øhm, der var skyttehus og alt det, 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 det var, havde ikke rigtig været noget. Med. Nej, der var ikke rigtig noget, vel? Nej, altså så var der jo Vedelsborg Spisehus, som er sådan en, en god, fin restaurant, der ligger nede midt i byen også. Øh, sådan klassisk old eller carte restaurant. Og så var der øh, en god italiensk Enzo, øh, som laver fantastisk italiensk mad. Øhm, og så var det ligesom det. Ja, så er der græsk og noget pizza og noget. Det er så vanligt, men altså... Enzo, det jeg tror, jeg har hørt om. Ja. Øh, men der var jo også der var jo også, hvad hedder det, Kjeldt, hedder det Ja, men det er bare, det er langt væk. Altså, okay. det, det ligger jo alligevel 15-18 kilometer uden for Vejle. Og heller ikke aldrig en rigtig manifesteret sig gastronomisk? Nej, det er igen også det der med, at jeg tror, at det er et konferencehotel, og du, det er bare svært at lave high class gå med på et konferencehotel, fordi de kokke, der står med pincet, det er også dem, der skal køre rundstykker ind til morgenmaden, ikke? Ja. eller kan være, eller pizza til room service, eller hvad de finder på. Og det kan man ikke. Okay. Altså, det kan du ikke få nogen til. Øhm, så derfor så tror jeg heller aldrig, det blev til noget. Så der var plads til forbedring? Ja, det var plads til forbedring. Øhm, og vi synes jo egentlig bare, at vi manglede, fordi hvor, altså, nu har vi boet i København i nogle år, og vi manglede bare den her ikke nødvendigvis uh, fest, uh, fredag aften-restaurant, men også bare sådan en onsdags-restaurant, du har lyst til at tage ned på. Uh, hvor det hele var sådan en lille smule low-key, men hvor ingredienserne var i orden, og vinen var i orden, og servicen var i orden. Og, uh, og så fandt vi sådan et café-lokale nede midt i byen, uh, og spurgte ejeren af, om, om det var til salg, og det var det. Det måtte vi gerne uh, købe. Så vi gik på jagt uh, efter en bank, som ville være med til det her. <laughs> og uh, det var ikke, fordi vi, vi havde et hus, vi havde købt ude i Bregning. Øh, og det var ikke ikke, fordi vi skyldte nogle penge ud over det, men banker og, og restaurationsbanker det hører jeg ikke altid sådan lige... Nej. Ja, de, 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 de så rødt alle sammen. ikke? Så 13, 13 forskellige banker var vi i, hvor vi bare fik et nej hver gang. 13 banker? 13 banker. Ej, hvor er det, altså. der var, jeg kan huske en bankdirektør, som vi havde lavet sådan en fin oplæg, og en forretningsplan og menukort, og sådan ligesom for at vise, hvad det var, vi gerne ville. Og så lænder han sig tilbage, så siger han, hvad havde I egentlig forestillet jer? Tror I virkelig selv, det her det kan blive til noget som helst? Nej. Men altså, vi kørte på, og til sidst så er, der, så er der en bankdirektør, som siger, jeg synes, det lyder som en god idé. Jeg har nogle krav. I kan få den her lille kaskredit, og så skal I bruge den her revisor, og så er vi i gang. Så starter vi. Så, så, var, vi, så var vi Game On 2014. Og overtog lokalet 1. juli, og så renoverede vi i tre uger, og så åbnede vi der 1. august 2014. Og det var kun midt af mig, og det skulle bare være sådan helt... Ja. Sådan en neighborhood-restaurant, hvor man lige går ned og får et glas vin og et par og hygger lidt. Ja, ja, men altså så er det, vi satte vi ikke sat sådan lidt stramt op på den måde, at vi vil gerne styre oplevelsen, så vi var sikre på, at de kom derfra med en god oplevelse. Så du kunne købe sådan en 3-, 4 eller 5-retters menu, og med passende vin til, og så et pænt vinkort ved siden af og så var der selvfølgelig lidt snacks og lidt og sådan noget hverinde, og så lavet til en rigtig skarp pris. Øhm, og den slags restaurant var ikke set i vejle i hvert fald. Og så med, med inspiration fra Christian Polisi, havde vi lavet skuffer under bordene med bestik, som var afstemt til, øhm, til menuen. Så kunne vi også spare en mand på gulvet, hvis vi skulle dække op hele tiden. Men altså, det var en meget, meget lille restaurant, hvor man sådan sad på lårne af hinanden, og øh, ingen udsugning, og øh, et toilet, og... Verdens mindste garderobe, og det træk ind ad døren. og ja. Men I var i gang? Vi var i gang, og så fik vi bare fuld hus for dag i dag. Vi øh, fik rigtig, rigtig travlt, og, øh, og øh, havde overtaget lejekontrakten efter hende, der havde kaféen. Og det betød så også, at vi kun havde tre måneders opsigelse. Så efter, efter et år, så gik vi på jagt efter et nyt lokale. Og, øhm, så, lige... så men, men, I fandt ud af, at der var virkelig et vakuum for, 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 det, for det, gode måltid i Vejle? Ja, det var der. Ja, det var der. Altså, Nu er der så kommet nogle stykker til, kan man sige, ikke? Jo, jo, men altså, vi havde, vi, vi, vi havde, 30 pladser, og vi havde... selvfølgelig var der en onsdag, hvor der kun sad to gæster. Det er klart, det tror jeg, der gør alle steder. Men, øh, men hver eneste fredag og lørdag er fuld hus i de her lande, hvor vi boede der. Og så selskab ud af husen og så videre. Ikke? Men køkkenet var så lille, så jeg havde, jeg havde kun sådan en kold og så et køleskab. Så hvis du bare havde sådan en lille smule opbakning stående i køleskabet, så det, du kunne have i koldjomfruen, det var kun nok til fuld hus. Så det var forfra hver dag. Men det lyder altså meget godt. <laughs> ja, det lyder meget godt. <laughs> Men altså, så da der var gået to måneder, så ansatte vi en kok, en af mine gode kammerater, som jeg havde haft som chef tidligere, har man ansat vi som kok. Og så ansatte vi en elev, og så lidt vi efter... Så havde vi nogle reservetjener, der kom og hjælp i weekenderne. Men altså, vaskede selv op og vaskede selv gulv og... Ja, Øh, helt, helt fra nul af. Så efter halvandet år, så flytter vi op i, øh, i, de lokaler, hvor bistroen ligger nu. Olle man sådan en gammel, ikonisk bygning, hvor der har været koncertsal siden 1908. Okay. Øh, og der har været restaurant i mange år. Øh, Buffetrestauranter og sådan. Der har været noget diskotek, og der har været sådan alt muligt forskelligt. Men gammel gammel gammelt lokale, som var virkelig, virkelig øh, i dårlig stand. Men vi tog fat i udlejeren, og så sagde han, at hvis vi selv kunne renovere det, så så kunne vi få en skarp husleje og så kunne vi egentlig bare flytte ind med det samme. Så vi fik sagt op dernede og så øh, renoverede vi. Og øh, så gik vi fra 30 til 120 pladser. Ja. Det er, øh, der skulle lidt mere personale til det her. Ja, det skulle der også. Øh, og så ændrede vi også lidt på konceptet, fordi så i stedet for at der kun var en set menu, så lavede vi også et la fordi at den der onsdag aften med de der to gæster, dem ville vi gerne udvide, så vi kunne, så der altid var noget at se til. Øh, og stor succes. Øh, men vi tabte også bare lidt af pusten, fordi at der er syv meter til loftet, og, og ham kokken, der står skal lave femrettersmenu øh, femretters menu med snacks og prædessert og appetizer, det er også ham, der skal stå og lave hummusuppen øh, hummersuppen og anrette øh, peberbøffen med krotoner og bønner og så videre. Så vi jo godt, altså det var sådan, det, det, blev lidt for meget af det hele på vi en gang. Vi ville lave det samme i, i et lokale. Ja. ja. Øhm, og det kunne vi bare ikke. Altså jo, vi kunne egentlig godt selv håndtere det, men personalemæssigt, så kunne vi ikke, det, det, kunne ikke lade sig gøre. Så vi kiggede efter nyt, øh, nyt lokale, så ville vi delte restauranten op, så lavede en gourmet-restaurant og så en bistro. Og, øhm, og bistroen skulle hele tiden være jeres tanke, at det skulle være nødvendigt for ligesom at få det til at køre rundt økonomisk. Ja, ligesom det, med det, det var, vi, ja, og så også noget med en synergieffekt i at have de her to restauranter sådan at man kunne bruge de samme leverandører og bruge måske nogle af de samme råvarer og så videre. Bruge det fine i øh, den fine restaurant og de mindre... Ja, men altså eksemplet var altid med, med blomkål, ikke? Jeg tror, at vi serverer blomkålstokker nede i gourmetrestauranten med et eller andet, og så kunne vi lave blomkålscreme eller suppe op i den anden, og så videre. Så vi kunne, vi, det måtte være en eller anden form for synergieffekt, vi kunne bruge. Øhm, og der, vil, der, der finder vi jo så det her lokale, som faktisk ligger lige ved siden af, sådan en kælderlokale, øh, der ejendommen har skiftet ejer, og vi havde kigget på det i 2014, øh, det her kælderlokale, men der vil de derværende ejer ikke have restaurant, men det vil den nye gerne, og øh, han vil også gerne investere i det, altså i, i, i ejendommen, øh, så vi får egentlig lov til at indrette restauranten, ligesom vi gerne vil, med de fineste gulve, og øh, et stort akustikloft, og helt nyt køkken, og nyt kølerum, og, ja, øh, inden for de her rammer, som der nu er, ikke? også med en stor, fin vinkælder, og, øh, og det, øh, det, går vi sådan når man bor i, og så sætter vi os for, at øh, så går vi efter at få en stjerne på det tidspunkt. Det var, øh, der var vi ligesom noget dertil, hvor det var, så blev det til ambition. Det ville vi gerne. Jeg synes, det bliver husket, at, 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 at den, den, fine, altså Michelin-stjernen kom først, og så kom bistroen bagefter, men det gjorde den så ikke? <coughs> Nej, så altså, restauranten kom jo først, og så lukkede vi egentlig restauranten, og så åbnede bistroen. I de, I de der store lokaler. Ja. Og så øh, havde restauranten lukket i et par måneder, indtil det nye lokale var klar. Øhm, og der åbnede vi ned i 1. august 2017, og så fik vi stjernen i februar 18 øhm, Og så gik den billigagt. Ja tak. Så skal jeg lige love for, så fik du travlt. Så, øh, så var der fart på. Hvordan tager, hvordan tager borgerne i sådan en by, som, som jo er en... Der, altså, vidt jeg husker, så er der 70.000 eller sådan noget i, i kommunen, ikke? Jo, noget i det, den stil. Ja. ja det, er jo, det er jo en halvstor by. Altså, hvordan tager sådan en by i provinsen? Det, det går godt i, i ikke? Altså, hvor der, hvor der er nogle penge og sådan noget. Hvordan tager de imod sådan en Michelin-stjerne? Er de, er, de, er, de stolte over den, at deres by ligesom har... Ja, sindssygt stolte. Altså virkelig, øh, vi er øh jo, der blev holdt reception op på Rådhuset, og øh, ja, øh, det, det var, der var jo ikke det medie, hvor vi ikke blev nævnt lige. Øh, og der var det jo første anden gang, at der sådan var stjerner uden for provinsen, kan man sige. Ikke? I første, ja. første hug var jo 10 trin ned, og substans og gastronomi og Aarhus ja, Restauranterne. Øh, så det var sådan ligesom anden gang, hvor jorden er, og så også øh, vi fik en i stjerne. Så et kæmpe, kæmpe fokus øh, og, og, en enorm stolt by af det, vi havde, det, ja. vi havde lavet. Og kæmpe opbakning også. Øh. Og kæmpe kommersiel øh, vigtighed også, ikke? Altså, jo, det, jo, jo. En, altså en, en fuldstændig vanvittig værdi øh, at få sådan en. Ja. Øh, ja, altså, jeg, altså, jeg, husker det, som om vi fik 300 e-mails de første 24 timer, ikke? Ja. <laughs> Så finder man jo stor oplandet her. Ja, lige tak. Pludselig. Ja. Øhm. Og det, men det er stamgæster, det er stampublikum de fleste af dem der kommer. Og selvfølgelig kommer der også nogle langvejsfar. Øh, især lige når man har fået stjernen og også år efter år, men også, øh, også øh, når der har været en anmeldelse eller noget omtale i noget øh, magasin, eller noget, så kommer der også nogle langvejsfar. I bølger. Ja. Ja, det kommer sådan i perioder synes jeg. Men ellers er det faktisk meget sådan en fast stamme. Hvad, hvad er køkkenet? Lad os nu bare tage den fine restaurant, fordi jeg går ud fra bistroen. Det er, som bistroer er. Ja. Flest, det vil sige, med rigtig god mad, når det er jer, der laver det selvfølgelig og serverer det. Det er klart. Men, men, men hvilken stil endte du på efter at være rundt i, i lidt forskellige ting? Altså, have set lidt normer, været hos Rebslund? Hvad, hvad endte det med? Jamen, vi laver, vi laver sådan et, et godt, lokalt forankret køkken hvor vi prøver at source hovedingredienserne øh, til at være lokale. Og så kan jeg godt putte både citron og ingefær i, uden at det gør noget. Ja. Men jeg vil gerne have navn og lokation på, hvor lammet kommer fra, og hvor muslingerne kommer fra, og så videre. Og du kan få alt omkring Vejle nu? Ja, altså vi får norske kampmuslinger og lam for vi bygger og... Men altså ja, altså logistikken er altid en dræber i det her. Vi har, vi, har, vi har arbejdet med nogle lokale landmænd og sådan noget der, men jeg synes altid, det der med, at du skal bruge <coughs> to timer på at hente og øh, gule beder og sådan noget onsdag formiddag, det fungerer bare ikke. Øh, så der er du bare nødt til at tage det, som han nu har. Ja. Ja, jeg vil rigtig gerne bruge lokale, kun lokale råvarer, men det er et logistisk meget rigtigt, hvis du skal ud og plukke de her små ting øh, alle steder. Så, øh, så man laver sit eget sted, ikke? Altså, hvor man har sin egen have og sådan noget, men ja. det er jo også et kæmpe kæmpe op, og der skal jo også det er med, at vi kommer tilbage til personale, ikke? Altså, der, der, skal jo en eller anden til at stå og stoppe tingene i jorden og tage dem op igen, ikke? Ja, ja. også det. Også det. Øhm, så så, så det, det, der med logistikken med at samle de her lokale produkter ind, det synes jeg altid, det her det, der sådan har sat en kæppe i hjulet, når vi har prøvet det. Øhm, og så, altså, så der er jo, der er jo selvfølgelig aspektet i at sige, at vi bruger øh, de her knoldselleri ud for Randbøl. Øhm, men, men når først den er skrællet helt ind til den her golfboldstørrelse, og så er den er glaseret op i en eller anden ostekrem og drysset med nogle krummer og gærflager og alt muligt andet, kan vi så smage, om den kommer fra Lammefjorden, eller den kommer fra Rambøl? Åh oh, nej, men der er jo også en stor, altså, er en stor bevidsthed i at sige, men nu vælger vi at gøre det herfra. Ja, ja. Men det skal også kunne lade sig gøre jo. Det skal nemlig kunne lade sig gøre, og det skal kunne lade sig gøre hver gang, og det er det, vi er meget bevidste om. Det med, at det skal altid være det samme. Altså, jeg, jeg er ikke sådan... Øh, yeah jeg er ikke sådan til at lave nye menuer og nye retter øh, sådan løst hele tiden. Det skal helst være meget organiseret og meget planlagt. Øhm, så derfor så, så, prøver vi også, at altså, vi skal være sikre på, at når jeg siger, at vi kan bruge det her lam, jamen, så er det det samme lam, vi kan bruge til alle de 300 kuverter, vi nu skal have kørt igennem, eller hvad er det nu. Ja. Det giver de god mening. Ja. Bistro, mere jeg stopper jo ikke helt der. Nej. Vi, øh... Der er jo rigtig kloge, ikke? <laughs> Der skal I prøve noget mere. Jamen altså... Det går pissegodt. Jamen altså, vi føler faktisk, at vi kan gå på vandet der i 2017. Jamen er det, er det så meget... Du, det var ikke for at lave sjov med jer, men, det, men det, er, det, er det er der noget at sige til det? Nej. Det Nej. går pisse godt det hele. Det går pisse godt. Øhm, Og på det tidspunkt, så må jeg jo være... Jeg kan ikke, kom, nu er jeg, han har skyttegården en gang til, men kom den ikke op igen i en kort periode? Skyttehuset? Ja, skyttehuset. Jo, den var der, men vi, vi den ikke. Nej. Vi, vi valgte til gengæld over til restaurant Sund i Middelfart og en restaurant nede på Middelfart Marina. Hold da op. Ja, så det var lige fire. Og det var så lige oven i øh, den her Michelin-stjerne, og havde købt et gammelt sommerhus, der skulle renoveres, og så fandt vi ud af, at Mette var gravid. Så det, var, <laughs> så det <Ja. laughs> så jeg for, var... Jeg forstår virkelig at tøjne det. Ja, så det var bare helt perfekt. Så der ja. var så hvis ikke man kedet sig før, så... Øh, ja. Og var tanken i Middelfart, Fanø ligger nede i syd for middel, ja, jo lige ved siden af Middelfart, ikke? Ja. Var, det, var det meningen, at sætte op i der skulle være lidt det samme, at man havde en stor restaurant med lidt goddag i på Marinaen, og så en fin restaurant op i... Ja, Marinaen skulle være sådan en sommerrestaurant med masser af grillmad og noget konserves fra Spanien og sådan noget. Det lyder da bedre godt. Ja, det. Men jeg tror ikke, Middelfart var helt klar til det på Nå, det tidspunkt. okay. Er det blevet det i mellemtiden? Nej, det jeg tager det lidt af smørbrød. Det, og finde sund var finde sund, altså med helt klassisk frokost, sild og snaps. Og Som ikke du havde lært at lave i middelfart i forvejen. Ja, ja, lige præcis. Så jeg vidste jo lige nøjagtigt hvad der skulle til. Og, og Jacob, Jakob som er inde i grøften nu, har jo haft uh, restauranten sammen med hans kone Dorte dengang uh, i 11-12 år, tror jeg, eller sådan noget. Og har drevet det, uh, og bare, altså, med fuld hus hele sommeren. Og, uh, og det havde vi også, altså, der var bare... Uh, men så det første år der havde broen lukket den gamle Lillebæltsbro. så der kom ikke ret mange folk forbi på vejen der altså der, jeg kan huske mange tusind biler der kører forbi hver dag men der kom ikke nogen fordi broen var lukket den hele sommer og øh, så over det efter der kom corona og endnu et år med corona øh, men altså vi formåede at drifte og, og lave overskud og en sund forretning og øh, og det ligger jo pis helt, helt vildt helt vildt men igen også sådan en, som vi snakker om før, altså den der jagt på personale, med altid at skulle finde personale, ikke? Og jeg vil også gerne holde fokus på vores gourmet-restauranter, og jeg vil også gerne være med til at udvikle bistroen, for det synes jeg også bare er skide sjovt fredag aften med 80 gæster og karte og høj musik, ikke? Jo. Og man kan bare ikke være tre steder på én gang, og slet ikke med en lille en derhjemme også. Nej. Så, øh, så vi har valgt at, øh, at afstå Findesund. Til Marcel Rodriguez. Yes. Ja, det bliver spændende at se, hvad han er gang i. Ja, Uh, han kan også lave noget. Det havde sgu et meget sjovt projekt, der jeg tønder dengang. Uh, Ros. Ja. Altså imponerende restaurant i min gamle hjemby, ikke? Altså, hvor der aldrig... Jo, det, ah, det passer jo ikke. Der har været Koldbæk og Stig Henriksen, ikke? Men, altså, men se det der, altså, hvordan de ligesom snes ind i det der lokale. Det, det var, ret fedt. Jeg glæder mig til at se, hvad han laver derovre. Bestemt. Det, altså, så nok, det bliver rigtig spændende. Ja. Det er helt sikkert. Så, øh, men nu fokuserer vi på, øh, ja, på det, der sker i Vejle. Ja. Holder I den der, tror du? ja, uh, yeah. det gør vi. Du blinker lidt med det ene øje, kan jeg ja, Det kan godt være, at der er noget på vej, det skal jeg ikke lige kunne afvise. Nej. Men, uh, men uh, nej, indtil videre, så vil vi gerne bruge noget mere tid på at gå med restauranten. Ja. Det vil vi gerne. Det uh, kan jeg mærke, at det er det, vi brænder for. Det er hjerteblødet. Ja, det er det. Det er det bare. Det er udviklingen, og, og det med at øh, ja, drifte den, det synes jeg bare, at det, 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 vi, det vil vi bare gerne tilbage til. Det var der, vi startede, og det kan jeg bare mærke, at det har vi tabt lidt undervejs. Og der sagde du vi, og der har jeg jo lige skrevet et lille spørgsmål her, fordi jeg har jo selv nyt at drive restaurant med min hustru, og jeg har prøvet et par omgange. Den ene var bedre end den anden, men... Øh, og jeg, jeg savner hende faktisk. Jeg savner det der, man, man havde sammen, når man gjorde det der. Altså, øh, og man kan sige, jeg inviterede hende jo også inden Hun var jo tjener, jeg det og andet, men vi udviste øh, meget hurtigt. Jeg tror, at din hustru har lavet noget vinskole eller noget ja. sommelieruddannelses øh, ja, sammen med hende. Sammen, ja. Og, øhm, og, jeg, og jeg, jeg var rigtig glad for at få et, et nyt frisk take på det, og det input, som hun ligesom kom med, fordi hun var noget yngre end jeg, er, og ligesom havde en anden indsigt i det. Øh, og der, jeg tror, der er mange ligesom, undersorg, man gider at gå og tilbringe arbejdsdage, der nemt går hen og bliver både 12, 14 og 16 timer sammen med den samme, som man så også deler seng og bor, og sommerhus, der skal renoveres med. Men jeg har jo gjort det i rigtig, rigtig mange år. Hvordan, hvordan bliver I ved med at få det til at, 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 at have den dynamik? Altså, det er jo ligesom ens parforhold. Man skal jo der skal det skal jo friskes op hele tiden, kan man sige. Jamen altså... Eller hvad? Øh, jamen det skal der da. Og, hvad hedder det, øh, men vi arbejder godt sammen, og vi tænker jo nok meget på samme måde. Altså det er jo... Øh, det handler lidt om psykologisk tryghed. At du ved, jamen du ved, at hvis det hele det fungerer ude i køkkenet, så skal du ikke, du skal ikke skænke din tanke ind i restauranten. Nej. Altså du behøver overhovedet ikke kigge på, om om vaserne øh, om de er pusset eller om mæskningsskiltet er pusset og, og så videre. Altså det er, om du er strøget rigtigt, og vender den forkerte vej, eller hvad de gør. Du, du ved, du, du, jeg skal slet ikke tænke en tanke på det der overhovedet. Øh, og, og hun er så dygtig til det, hun laver, og så øh, dedikeret og, og går så meget i detaljer, øh, så, så man er ligesom nødt til lige at ret ryggen, og så følge med ud på den anden side også. Ja. Og det tror jeg, det der samspil, jeg tror, det er det, der gør, at, at, at det er sjovt. Men det, jeg kender den også godt. Altså det der med, at man så, okay, der er sgu nødt til at lige at stramme mig ind, ikke? Ja. Nu er hun får styr på sin organisation <laughs> <Så>, derude, så, <laughs> så, så er jeg også nødt til, at jeg kan jo ikke bare køre det der gamle piratskib videre der. Nej, vi er nødt til at lige at... Hvor mange at... år har jeg arbejdet sammen? Jamen, det har vi jo siden... Øh... Og det er første, før du tilbage, så? Øh, For ja, ja, vi arbejder, ja, ja, vi arbejder lidt sammen ude i Milka Hortikarl, men ellers så startede vi jo egentlig med at arbejde sammen. Hun var elev i Treetop, da der var køkkenchef ja. Så det er jo helt tilbage til 7. Ja. 2006, tror jeg, vi startede. Det er mange år. Ja, det er det. det, er det. Men det er rigtigt, det er, at jeg husker på et tidspunkt, hvor, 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 hvor Tilde faktisk havde, var, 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 blevet en restaurantchef sammen med en anden, en, og så kom hun på et tidspunkt og sagde, nu kunne jeg, altså jeg har simpelthen brug for at se noget andet også. Altså, jeg har været her i min læretid, og nu har jeg været nogle år, og jeg kan bare huske min verden brød bare sammen. Det er det tætteste, jeg nogensinde har været på en depression, fordi at, <laughs> jeg kunne simpelthen ikke overskue. Altså, jeg besluttede faktisk, at hun, hun lagde sit engagement og udviste den, det, talent, hun, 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 havde. Der tænker jeg bare, når det en dag er slut, så, er min tid på at slut, så kan jeg simpelthen ikke mere. For det er det med, at jeg skal ud og finde en ny restaurantchef. For man skal huske på en restaurantchef, front of house, leder af front of house, det er jo dig inde i restauranten. Ja, det er billedet, du er der til. Så de skal jo tænke som dig, og gøre dig, og eksponere dig. Fordi det er jo ligesom dig, der skaber mad ned, ikke fordi den er vigtigere end en Nej, nej, nej. Det, det, er lige så, servicen er lige, mindst lige så vigtig. Men altså. det der med at, at, kunne blive præcis den psykologiske tryk, at man siger, at man er fuldstændig... Man ved, at det, der foregår, hvis, hvis, man, hvis man selv var i et vedkommende sted, så må man gør det på samme måde. Ikke? Jo. Uh, det, er, det er kraftigt det er vigtigt. Og det er jo det, der skaber, skaber stabiliteten og, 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 og driver dynamikken i sådan en restaurant. Ikke? Jo, helt sikkert. Det er synergieffekten i de to ting. Okay. Øhm, og det, er, øhm, det tror jeg også er en del af succesen, altså. Det med, at værts, øh, det gode værtskab og den der effekten mellem, at, at, det fungerer på samme måde i restauranten, som det gør i køkkenet. Det er ikke to, der bekriger hinanden, eller den ene er meget bedre end den anden. Altså, det kører som sådan et flot parløb, hvor at man er på samme niveau. Så og det hvor man... Det. Oh, det gør vi. Det gør vi. Man kan godt øh, være uenig om nogle ting, jo. Ja, men, øh, men, altså, du ved, altså, det er bare, øh, at tingene skal hænge sammen. Der skal være en rød tråd i det hele, og det behøver, hun behøver ikke tænke på den røde tråd ude i køkkenet, og jeg behøver ikke tænke på den røde tråd inde i restaurant. Der ved jeg, at det fungerer. Det mødes. Ja. Men det vil sige så, når, når I står os, for det, du må du lige inde på det, at du sparker lige bolden op igen, det er forhåbentlig den eneste triste bold, der skal sparkes op i det her program, men i er jo så også fælles, det vil sige, hvis, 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 det er jo ikke noget med, hvis du har det dårligt på din arbejdsplads, og så kommer hun hjem, du ved, har haft en god dag på hendes arbejdsplads, så kan man ligesom få det til at lige, kan man lige trække hinanden lidt op. Hvis I kommer hjem og er i den situation, som du lige nævnte nu med, altså med, med de store problemer, der er i forhold til personale, altså, som ja. du nævnte i forhold til øh, -restauranterne der, ikke? altså så er det jo også det, I sidder med dig, når I kommer hjem. Så er det jo ikke lige sikkert, at man tænker på, at nu hopper vi lige køen og hygger os et par timer dervel, så sidder man der med det der ekstremt nærværende problem, for, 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 som, som berører jeg begge to dybt. Ja, men det, det tror jeg så, at det gør tingene nemmere. Fordi det er helt sikkert, at, at hvis jeg arbejdede øh, et andet sted, så ville jeg aldrig have samme forståelse for, hvad der er, der foregår. Øhm, og så har vi jo bare altid været vant til at arbejde 24 timer i døgnet, så det generer mig ikke, at jeg skal svare på mails kl. 5 om morgenen, eller vi skal snakke om personale klokken 11 om aftenen. Øhm, vi holder bare fri, når vi holder fri, og så er det det. Øhm... er I god til at holde fri? Nej. Det er <laughs> faktisk ikke faktisk er det dårligt til at holde fri. Men, øhm, men vi, vi, er blevet meget bedre til det, vil jeg sige. Meget, meget bedre. Altså, det, har, det er en af de gode ting, corona måske har haft med sig. Ikke? Det er, at øh, har også indset, at øh, der er også andet, end at stå bag ved klaveret hele dagen. Men det kan jo så være et paradoks, når, man, når der ikke er noget personale. Ja. Og øh, altså, lad os nu bare sige, at... Øh at det er jo, at det er jo stort set umuligt at finde kompetent personale, og vi snakker jo ikke engang, altså, altså nogle gange er to hænder og to fødder, ikke? Øh, hvor der mangler måske et hoved, ikke? Det, kan du ikke, det kan du heller ikke få, vel? Nej. Og hvis du kan få noget, så skal du jo betale nogle lønninger, som er sådan... Ja, altså nyudlærte... Altså, ja, vi har haft nyudlærte kokke til samtale på, på Fændesund som, som køkkenchef, ikke? Så står der sådan en knæk på 21 år, og siger, at han vil gerne have 42.000 om måneden og fri hver anden weekend så siger jeg, prøv at høre, det, det kan du også godt få. Men der, der er to ting i det her. Et, jeg skal først se, at du kan tjene dine egne penge. Og to, du skal fortælle mig, hvad du skal have i løn, når du fylder henholdsvis 30 og 40 og 50 år. Hvis vi starter der, hvor du siger, at vi skal starte nu. Ja. Siger så. <laughs> så? så? fik vi ikke en aftale i hus alligevel. Nej, men altså, men... Men, øh... men altså, vi er der nu, hvor at vi har... Altså, vi har søgt arbejdskraft i udlandet. Øhm, så vi har ikke nogen danske kokke ansat. Og har I fået det for udlandet så? Ja, jeg har en souschef fra Sydafrika. Og men det er jeg... jo så fra ikke EU-land. Ja. Så er det med, med 37.000 og... Det, øh, ja, 27. Øhm, og, er det øh, den der mystiske regel der? Nej. Ja. nej. Øhm, det er ikke så firkantet, men det er lidt firkantet. Det er en lang proces at få arbejdstilladelsen. Men når så først den er gået igennem, så fungerer det. Okay, øh, men, men jeg ja. sidder nemlig med den der følelse af, at, at det, det virker som om, at vores politikere slet ikke er klar over, at, at vi har et gigantisk problem. Der er en masse restauranter, der principielt kunne fylde deres øh, lokale op hver dag, og dermed lynhurtigt, så kan de jo lukke hullet, som nogen jo stadig har efter corona, ja. og få de penge, som man ligesom kommer op og, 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 og gør det. Men også skal man have en penge, som man ligesom kan leve, og, også når man bliver gammel og sådan noget. Ikke? Altså, det er jo derfor, man investerer så meget i, i de unge år. Så, så, derfor virker det bare underligt. Altså, jeg ser, hvor mange der mangler, og simpelthen må holde lukket, altså, eller skære ned i kapaciteten og lukke halvdelen af restauranten, fordi jeg simpelthen ikke hænder, fordi vi ikke kan få nogen ind i det her land. Ja, altså det, det har jo været det, det, største problem, vil jeg sige. Altså det her, det er succesen, der har, der har altså, øh, som man faktisk er blevet kvalt af, fordi der ikke har været hænder nok, ja. Men altså som jeg sagde med en souschef fra Sydafrika, og en kok fra Indien, og en kok fra Tyrkiet, øh, en køkkenhjælper fra Venezuela, det blev jo aldrig gjort for otte år siden. Nej, aldrig. Altså, jeg, jeg har indtil imod udenlandske arbejdskraft, det, det, og da, vi, vi arbejdede i København, der vi talte også kun engelske køkkenet, for vi, der var så mange udlændinger, så det var meget nemmere, at alle bare talte engelsk. Øhm, men nu er vi bare midt i Vejle, hvor jeg sådan tænker, der er et kæmpe stort opland, det kunne ikke, altså, det kan ikke passe med en fire dages arbejdsuge, man ikke de møder klokken 11 hver dag, det kan jo ikke passe, at man ikke kan få det til at være men det, attraktivt. Men det passer? Det passer. Der, ja. der er ikke nogen at få. Nej. Altså, det er der bare ikke. Så, øhm, og det vil, føler du, der bliver gjort noget for at afhjælpe det, den, den, den problem, der er altså for politisk hold? Nej, ikke umiddelbart, men jeg ved heller ikke lige, hvad for nogle tråde, man skulle hive i. Altså det med udenlandsk arbejdskraft, der kunne man godt, de har gjort lidt for at limpe det, de har lavet den her positive liste, hvor at behandlingstiden er lidt kortere. Men jeg synes stadigvæk, at det er lidt firkantet, der har med det. Noget firkantet, der har med at gøre, når man skal have arbejdskraft uden for Europa. Ja. Ja, og det, og det, er jo ikke, fordi de vælter ind, kan man sige. Nej, nej, nej. Det er ikke sådan, at uh, de står i kø. Jeg kender der nogen, der har, der har ventet på folk, altså lang tid, ja. som har været i betragtning til det der. Ja, ja. Men altså, det kan... Vi havde en, han, der var behandlingstid på seks måneder på en arbejdstilladelse. Men, altså, hvad skal vedkommende gøre i mellemtiden? Altså, det er... Man kan ikke sidde og vente på det. <laughs> nej, nej, nej. Vi kan heller ikke vente på nej. det. Altså, det er jo... Uh, det, ja, jeg synes, det virker helt, uh, helt omsonst, at det skal være så firkantet, men... Uh... Ja, samtidig med, at, at altså, der er jo sket en flugt fra faget, men også fra alle mulige andre fag, ikke? Altså, jo. Og det virker på mig som om, at det er ligesom, kan du huske, i Norge i gamle dage, hvor det er sådan ligesom, der er ikke, altså, folk vil serviceres, de, de gider sgu ikke servicere. Nej. De vil, de vil, og det jeg synes også, det er skønt at blive de serviceret, det er ikke det, men jeg kan også godt lide at servicere, men det bliver jo en pokkers umoderne, ikke? Altså, så der mangler bare en, en, en masse mennesker, øh, og samtidig med, at vil alle mennesker så ud og, og, det og serviceres, spise. ja. Og spise, yeah, ikke? Yeah, yeah. Og jeg ved, ikke, jeg ved ikke, hvad det er. Altså jeg ved ikke, corona har gjort et eller andet selvfølgelig med, at folk har været sendt hjem og sådan noget. Ikke? Men vi kan jo ikke blive ved med at give det skylden, synes jeg ikke. Øh, men, men, men helt faktuelt, ja, så mangler der bare rigtig mange hænder. Øh, og især servicedelen, synes jeg, altså, altså tjener. Og det handler jo ikke kun om tjenere, det handler jo lige så meget om talentmassen. Ja, ja øh, det det. Det må man jo også tage med, ikke? Øh, om det er så er uddannelsessystemet, vi skal tage fat på, eller hvad det er, det... Øh... Ja, det skal vi nok også, at de har i hvert fald ikke været gode nok til at råbe vagt i gevær i tid, kan man sige, og sørge for, at der... Jamen, det kunne jo også være, at man fik nogle mennesker ind andre steder fra, og så, og så gav dem den samme uddannelse, som vi gav vores. Altså, ja. Altså, så man ligesom uddannede nogle mennesker, der vil være og være lønmodtagere og betale skat. Og... Jamen, og så også kigge på uddannelsen i sig selv. Altså, hvor gammel er det her system? Måske er det, måske er det på tide, at vi lige ryster posen, og så fik, og kunne, vi, kunne vi lave det her på en anden måde. også. Øh, altså... Så det, så det fungerer for de små virksomheder også, ikke? Ja. Altså, jeg synes, at det er et meget firkantet system. Og øh, hvis du kun er to eller tre mand i køkkenet, og der er en, der skal afsted ti uger, og du ikke må have noget at overarbejde, hvordan pokker får du så det til at hænge sammen? Hvad ja, kunne du tænke dig, du tennis kunne være? Jamen, yeah, jeg, altså, jeg ser det som æh, man gør i Frankrig for eksempel, med at du starter på kokkeskole, og så er du der et år eller halvanden eller to, jeg kan ikke huske lige, hvordan det er. Og så er du ude at arbejde i en periode på en to-tre år, og så er du tilbage afsluttet. afslut. Og i de to-tre år kunne man godt være inde og have noget speciale fag, eller et eller andet, noget udvikling, noget, men, men sådan... Øh, men sådan, øh, generelt, så, så tror jeg bare, at man skal prøve at kigge det på, altså se uddannelsen på en anden måde. Ja. At det kunne, øh, det kunne godt hjælpe på det. Måske også tjene uddannelsen. Altså, ja. bare, altså, de, jeg synes jo ikke, der er noget det, men tjener. Jeg tror, der er mange ting. Ja. Jeg, skal, jeg skal ikke tjene. Altså, jeg skal tjene andre. Jeg skal, lidt. Fordi det er jo rigtigt, altså både i, i kokkefaget, men i særdeleshed i, i, i tjenerfaget, er der jo sindssygt mange kompetencer, man skal beherske for at være en, en dygtig tjener, som man også kan bruge til andet her i livet. Jeg tænker, mange af de dygtige hjælpere, vi har haft gennem årene, har jo været nogen, der har læst på universitetet, og ting og som, som, er, som er rigtig gode til at, at modtage læring, ja. øh, og får nogle kompetencer, som man kan bruge øh, resten af livet. Ikke? Jo, altså det er jo, øh, okay. når du er en som tjener, så skal du også også håndtere, flere typer øh, gæster. Og øh, det, det er, jeg, jeg tror også, man skal kigge på tjenuddannelsen på en anden måde. Ja. Jamen, det er lidt, det, den er lidt... Den er, lidt øh, den er sgu lidt gøj, sådan. Ja. Jeg skal lige øh, vende en gang... Øh, Selvom Vejle i de seneste mange år har haft skønne så er der alligevel sket rigtig meget i de seneste år. Det startede vel lidt med, da I returnerede fra København og åbnede Memo. Men jeg skal love for, at der er sket noget i de øh, efterfølgende. Hvad er der sket i Vejle, øh, siden at der er basis for at have op til, altså nu snakker vi jo, tre virkelig, virkelig gode restauranter, i hvert fald, ikke? Altså, ja. Hvis man har regnet i jeres altså for en. Jamen, øh, er der jamen, kommet flere rige mennesker til? Eller, eller Ja, det er der også. Altså, st øh, havne, stort havnebyggeri med nogle store, fine lejligheder. Øh, industri, der bliver ved med at udvide os. Øh, og så oplandet, øh, bliver kæmpestort. Der ligger nogle små byer rundt om, som ligger meget, meget tæt på. Og der kan jeg se, at der bliver jo bygget og bygget og bygget og bygget. Og det er jo solgt eller udlejet hurtigere, end de kan, end de kan nå at opføre det. Ja. Så, øh, og så er der bare ikke ret... Altså, så der er nogle, nogle ret store virksomheder, og vi ligger tæt på Bilund med Lego. Øh, hvor der også er nogle tusind ansatte. Ja. Øh, så, så der er helt sikkert, at der øh, befolkningsantallet er, er, i hvert fald vokset. Øh, også dem der, har, dem, der gerne vil gå ud og spise. Ja. Så der er i den grad plads til, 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 til tre så gode restauranter. altså, vi snakker jo toppen af poppen i Danmark, ikke? <tøk> jo, det synes jeg. Ja. Det synes jeg. Altså, det er jo klart, at øh, selvfølgelig, når der, der lyst øh, fik sin stjerne, men altså, der er jo ikke 100, der går på Michelin-restaurant i Vejle lørdag aften. Øh, så, så, det er klart, at selvfølgelig har de taget nogle af vores gæster, øh, på en fredag eller en onsdag for den sags skyld, men omvendt så, så vil jeg så også sige, at det skaber jo en god synergieffekt. Det er det, jeg tænker. At, at, der bliver bare noget mere fokus, og så er der bare ikke ret langt til Fredericia med, med 10 trin ned, så man er men når man er i området, ikke? altså vi har rigtig, rigtig mange gæster, som skal spise hos os den ene dag, og hos på en anden restaurant den anden dag. det er det, jeg mener, fordi, det, var også det, der skete i København, mm. ligesom, da det begyndte at blive en destination, så vælger man jo typisk to-tre, du ved, så skal man lige ned og shoppe, og der, man skal også have noget morgenmad, man skal ja. spise en frokost afsted, ikke? Altså, jo det er så... jo, som ofte så viser det jo så, at når et sted i Danmark kommer på det gastronomiske landkort, så sker der jo rigtig, rigtig meget med oplandet, ikke? Mm. Så begyndte vi at komme til svingkløve, så man spiser det. Jeg tænkte, vi kunne godt tænke mig lige at spise en frokost, så tager man til Lønstrup, ja. ved, eller Bjørn eller øh, det er, det, er jo meget sjovt, hvor meget der, hvor meget der sker. Det, det, altså, det har virkelig en stor ind, indvirkning på et lokalområde. Ja, men kæmpestor. Kæmpestor, og, øh, men altså også, også generelt en stor indvirkning på øh, fødevareproducenterne, fordi det skaber bare noget mere fokus på dem, øh, på, de, på de små. Og, ja. øh, og, det, det, og det tror jeg, det kan være med til at afhjælpe det her logistikproblem, altså med, at der kommer mere, mere gang i hjulene ja. øh, hos dem. Kalle, du går meget hårdt igennem. Jeps, øh, vi springer hastigt videre. Du har jo selv været et siger, stort kokkeikon gennem de sidste mange år, som rigtig mange ser op til. Du har haft mange øh, mennesker gennem dine hænder. Øh, du inspirerer mange mennesker. Hvem har været din store inspirator? Hvem, hvem, hvem er de store kokke sådan ude i verden øh, har været din ledestjerne sådan gennem årene? Det, det tror jeg, der er mange, der har været. Øhm, jeg har selvfølgelig altid været meget nysgerrig på, øh, hvad, hvad andre laver, men jeg tror i bund og grund, at, at, øh, at øh, jeg egentlig nok altså, laver det med jeg laver, uden at skal kigge alt for meget på andre. Jeg ville være rigtig ked af, hvis folk kommer og spiste og sagde, det, det der, det fik vi også på nogle eller Det der, det er ligesom på geranium. Nå, det siger øhm, jeg jo heller ikke. Jeg siger bare, men, det, det er jo det der med inspiration. inspiration er, altså, den, altså. Der må være en eller anden, så kan man godt lide Dukasses øh, evne til at sætte ja. friske, gamle øh, klassikere op og give dem et... Altså, det er den periode på, altså, med Rasmus Kofod øh, og Mads Refslund, som jeg ved godt er i fuldstændig hver sin retning, men de kan noget på hver sin måde, ikke? Og øh, den tid, jeg arbejdede sammen med Oren Imborg, øh, også øh, en, en mand, som... som som ingen andre, jeg har set, kan sætte ting i system og få ting til at fungere, øhm, og, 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 og kan skabe en, en udvikling, som, øh, som man ikke ser komme med med præcision, som er usammenlignelig. <laughs> Fedt. Ja, bestemt. Så det er med at være inspiration er at arbejde sammen med gode mennesker på din vej mere, end du har haft en Dukas eller en Michel Bra, eller hvad fanden ved jeg. Ja, ja. Altså, jeg har, jeg har, altid, været en, jeg har altid været meget inspireret og imponeret af Renés drift ude på Noma. Altså hans, hans visionære ting, ikke? at, øh, at vi, vi skal bare huske på, at det er jo 10 år siden, at René han startede med at sige, vi kan ikke bare arbejde hver eneste aften. Vi er nødt til at holde fri øh, en gang imellem om lørdagen, og, og, og skabe et bedre miljø, hvor det sådan, så går der 5-6 år, før resten af branchen ligesom følger med. Ikke? Ja. Øhm, men sådan bare generelt, den, den udvikling og den, den drift, øh, han formår at sætte i verden derude, det øh, har jeg kæmpe respekt for. Det er meget inspirerende. Ja, og man, forstår, man kan jo ikke sætte sig ned og sige, at det er, han har lige lavet sådan og sådan, og så hvis så sidder sammen med nogen, der ikke ved noget, ja. så tager man lige af og gør sådan noget. Man sidder bare og kigger på det og tænker, jeg kan ikke gennemskue, hvordan de har lavede det her. Altså, og jeg kan slet ikke gennemskue, hvor fanden inspirationen kommer fra. Nej. Det er... Altså, lige pludselig, og, og, man tænker, man har stået og kogt altså, i tusindvis af liter kalvefong, ikke? Ja. så er der nogen, der juicer nogle tallerken-smækker, og kommer noget et eller andet olie i, der lavet på nogle superblade og så er det lige pludselig et helt andet, altså et, helt andet spilkort. Ja. Altså, så man slet ikke for, altså man har jo ikke referencen i sit hoved. Nej, det, er, det, det, det synes jeg er en, virksomhed, der inspirerer mig. Ja. Det er helt sikkert. Men du kan ikke selv lave det. Tager du, tager du sådan en, en, 360-graders vending på et eller andet tidspunkt, og laver, ligesom man ser det der, det, ikke huske, hvad det, jeg det det Netflix, chef's table, Ja. Altså, hvor der er et eller andet helt stor katastrofe med en masse parmesanost, der er ved at røde op, og lige pludselig laver man ret, og så bliver ens kokkeliv bare noget helt andet. Kommer det, kommer det til at ske for dig, Froen? Jeg tror det ikke. Nej. Altså, det, det, man skal aldrig sige aldrig. Det er jo ikke, men, men jeg tror det ikke. Jeg har svært ved at se, at øh, jeg skulle lave noget andet. Nå, men jeg siger ikke noget andet end en anden en, en, en stil, en anden måde at drive restaurant på. Nå oh, jo, det kunne sagtens være. Ja, ja helt sikkert. Det, øh, så altså, det er jo ja, sindssygt det er jeg åben for. Altså det det er det det kunne det kunne sagtens være at øh, når altså jeg jeg er stor tilhænger af at man skal eh øh, ligesom Simon Jul sagde man skal man skal kende sin besøgstid. Ja. At, og det det er sgu bare vigtigt at man formår at forny sig også, ikke fordi at øh, så stor er Vejle heller ikke det, det er de samme gæster, der kommer igen og igen. Og selvfølgelig at de, kommer de igen, fordi det er godt, det de får, men, men du ved også godt, når du går ud og spiser, så vil du også gerne se noget nyt. Øh, selvfølgelig jeg, det er jeg var sådan besat af at finde et andet format. Som, kan vi ikke lave en anden måde? Og så jeg hørte om en eller anden restaurant i Spanien, på Tristia, eller i Italien, tror jeg, at det var, hvor man sad, og så spiste man, men øh, der var ikke noget bestik til hovedet, og så man spist nogle lammekoteletter, man sådan kørte. Og så var jeg, ej, det var dejligt. Altså, og prøv at sige til tjener, kan vi ikke, gøre det på en anden måde? Altså, kan vi ikke finde en anden måde at gøre det på? Øhm, og jeg, jeg prøvede det jo selv lidt, da jeg prøvede at lave det der stenalderkøkken ind i restauranten, som hvilket, altså, jeg har snakket om det et par gange. Altså, I starten var det en katastrofe, men det sidste fandt vi jo faktisk en format og en formel på det, der virkede. Ja. Så vi fik en helt... En, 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 altså, de gæster, der, vores stamgæster, de kunne ikke mærke, at vi havde lavet om på det i virkeligheden selvom vi har fjernet nogle ting, og så har vi gjort mulighed for, at dem, der gerne vil have menuen med sukker, de fik den, så fik de brød, og det var der, hvor dessert, og dem, der ikke vil have det, de fik nogle alternativer. Men principielt var det, var det mest af det det samme. Ja. Altså, vi lavede nogle alternative brødserveringer, og så lavede vi nogle, altså vi havde så to desserter, der fungerede rigtig godt, og så lavede vi rigtig, rigtig mange, der var noget rigtig lort. Ikke? Altså, så de, vi holdt på de to desserter. Men, men vi fik jo alle allergikerne, alle der, der er sylirki og laktoseintolerans og diabetiker og alle mulige Kron, al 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 morbus kroner og det der. Ja. Altså, der. kom så mange øh, mennesker, som havde haft så store udfordringer med at gå ud og spise med deres med deres kære i så mange år og bare satte sig ned og spiste uden at skulle være bange for noget. Og så, og så siger folk, at blev de mistede en stjerne, fordi han lavede sten eller kunne han skulle aldrig have begyndt? At... De, de, de <laughs> ja, aner ikke, hvad de snakker om, var, der, der, var ikke, der, blev, der blev ikke lavet en skid om. Nej, ja, de har heller ikke bedre dem, dem, der siger det typisk. Okay, typisk. Øhm, men nej, det kan da godt være, at en eller anden dag, så vender man skuden, og så, uh, så kører en helt anden retning. En eller en bizarre, i køkkenet, og det, det er bare en sjov tanke, ja. at man lige pludselig finder noget. At Mark, du ved, lige pludselig går en helt af, og Milke for den skyld ikke går fuldstændig i der laver totalt vildt køkken, Det, det er jo, jo sjovt, der kommer sådan nogen. Jamen, altså et super eksempel er jo uh, Nikolaj Tram, øh, som fik en stjerne. Ja, det gjorde de også, ja. Ja. Og, till og tillykke til dem op ja, i Gnisterforsen. Ja, um, men det må man jo sige, at det er jo mad på bål, og så, hvis det er til dem, så spiser vi udenfor, og så videre. Ikke? Um, ja. det, det er, Har du været der? Nej, nej jeg, jeg følger lidt med, hvad de laver på, på de sociale medier, men jeg, ja. jeg synes, at det er meget... Uh, meget dejligt at se nogen, der, der formår at lave tingene på en anden måde, og bare gøre det, fordi de har lyst til at gøre det, og ikke er så bange for at springe ud i det. jeg synes, det er forfriskende. Ja. Ja, men det, og det er jo også forfriskende at se, som, som, som på Svinklev, der også tager en drejning fra at være meget altså, mere klassisk funderet i menuen, siger, men, det, der er heroppe, det er jo, at vi er heldige, at vi har nogle sindssygt gode grøntsagsleverandører, og så har vi havet lige ude foran, ikke? Ja. Havet fylder mest hos os, og sådan er det bare. Ja. Og så sidder jeg en mig vi kan vi ikke få en bøf-lisemine i København? Ja. Jamen Fordi til, den kan I tage til København det og få København. der, hvor I bor. Ja, altså. ja. ja men får er, at der findes nogen, der er sådan, ikke? og jeg siger heller ikke, altså jeg synes, vi, vi skæler ikke så meget til den slags, altså vi, vi, vi laver det med, at vi synes, der smager godt, og, øhm, og så sørger vi bare for, at det er en god oplevelse, men altså vi er ikke sådan fanatiske eller dogmatiske på nogen måde. Øhm. Nej, men dogmet kan jo godt være, jeg talte med David Johansen tidligere i altså, dag, han lavede jo det, at det konstruerede sådan et danske køkken. Ja. Øh, ikke, det lyder umiddelbart sammenlignet med Hermans, men det var egentlig virkelig meget forskelligt ja. på kokkeriet. Og, og han sagde det der, for ham var det faktisk en, en hjælp, et værktøj og, øh, og ligesom, at have den der dogme at arbejde i. Jeg vil, at René siger det samme på Noma. Altså, det er jo nemt bare at, se, at vi skal bare lave den bedste mad til folk til vores kæster. Vi må alting. Vi må bruge teksturer, vi må bruge sukker, og det kan være at tos og rød siger, at det må man ikke, og, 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 og vi, må vi, må ikke importere ting, sydfra. Syd Så det der med ligesom at have en, nogle grænser, der, af, der ligesom siger, at her, her inden for det her arbejder vi, kan jo også være en, en, hjælp, kan man sige. Ikke? Jo. For der er fandme meget at stå og vælge imellem, altså når man skal sige, når man ligesom skal vælge sin stil og vælge de råvarer, man gerne vil bruge, der, der er, jo, der er jo rigtig meget. Ja, ja, verden er blevet meget lille på det plan. Altså man kan ligesom nå det hele. Ikke? Øhm, når vi laver, når vi laver menuerne, så arbejder vi jo også baglæns på den måde, at øhm, med hun laver vinmenuerne først, og så, og så sætter vi retterne ud for det. Øh, også fordi så så tvinger det os også til at lave noget nyt og lave noget andet. Altså vi er nødt til at tænke ud af boksen hver gang. Og det er ikke fordi at det er underligt eller vi laver noget der er mærkeligt eller mærkelig sammensætning eller noget, men så er du bare nødt til at sige, men altså det kunne bare være ret med ikke blom på den her ret det er vi får nødt til og vi er nødt til at få implementeret på en eller anden måde at der kommer ikke blomme på det her fordi og hun, siger, hun er så specifik ja hvis at får samle den her ret så er vi nødt til at have ikke blom på ja for eksempel ja så siger du vi går ud og det arbejder vi på ja, laver ikke ja. blom ja. jeg vil gerne have at, at der indgår skovmærke i det her for så kan jeg ikke slet ikke se at vi kan få det til at fungere til vinen og så arbejder vi ud for det og så arbejder vi ind vi er til med det eller vi finder et alternativ ja. Sker det engang med os? Ja, men du ved, men, men stadigvæk, så er, det jo, så er det jo fordi, at hvis hun ved, eller siger, at det fungerer sådan her, så er det sådan, vi gør. Øhm, men hvis ikke vi kan få i køkken, få det til at fungere, eller hvis ikke vi har mere skovmærke eller noget, jamen så finder vi et alternativ, som vi så får til at fungere i stedet for, eller som er lige så godt. Og ellers så starter vi helt forfra. Øhm, der er vi sådan meget konsekvente på det plan. Ja. Øhm. Men det er fandme vigtigt meget at der med, altså med også respekt. Der er jo også kokker, der siger, at den her ret, den er sådan... Ja, ja, ja. Øh, ja. Super. Hvad tænker du, vi skal servere <laughs> til den her? Kernemælk eller øh, lagen fra cocktailbær? Det er det, det er det, der passer til den ret der, og det kan vi jo ikke rigtig tjene nogen penge på. Ej. Fordi det er jo også penge, altså det samspil der, den, den, den symbiose og den respekt for de, for de, for de to sider af faget, er jo, er jo, det er jo også noget, man skal tjene nogen penge på. Ja, det er business. Altså vi har heller ikke nogen investor eller noget andet, så det er der skal tjene penge hver dag. Ja. Det skal der. Så det er det er også en af de ting, der altid er i fokus. Ikke? Ja. Øh, det er klart. Og især i de her tider, ikke, hvor at, alle, at råvarerne de bare har fået et ordentligt hug, og lønningerne har fået et ordentligt hug, og strøm har fået et ordentligt hug. Og, ja. så I skulle principielt sætte prisen 30% op for ligesom at vinde det? Jamen det har vi gjort. Ja. Det har vi. Det er vi simpelthen nødt til. Forstår gæsterne det? Ja. Nej, ikke endnu. Men jeg tror, det, det skal nok komme. Altså, de må jo acceptere. Nu kommer vi lige fra Norge, hvor at alting koster det samme, som det nok kommer til herhjemme, tænker jeg. Øhm. Men altså, det, gæsterne er nødt til at acceptere, at det, at det, det bliver ja, dyrere. Altså, guldruden, der skal fra det A til B, det, altså det koster jo 30% mere at transportere den. Ja, altså, ja. altså det, det, det er også, men det er også det der med, altså med, med bistroen for eksempel. Ikke? Altså, hvis jeg skal have den samme avance på, på den her 250 grams bøf nu, som jeg havde for to år siden, så skal jeg tage næsten 500 kroner for den. Og du ved så, når her på Danmark de kommer ud torsdag aften og køber to bøffer, så er de af med 1000 kroner. Når du kunne også stille så laver jeg en, øh, et kyllingelår. Ja, men en, det vil have de... En Vibla bøf. Ja. Bøffen koster 500, kyllingelåret koster 300. Ja, og det øh, er... jeg synes, vi er nået dertil, hvor det bliver ikke ved med at være for os bliver det heller ikke med være sjovt, for jeg kan heller ikke se mig selv i øjnene, hvis jeg skal tage 500 kroner for en bøf med kroner jamen, det på fredag. Det koster, altså du, du skal jo ikke lave om på din avance, kan man sige. Nej, det er dine det, avance altså. Nej, det er vi jo nødt til at holde fast i. Ja. Men altså jeg ved også bare Ligesom alle andre fag. Ja ja. Altså men, der er jo ikke nogen der tænker, der var ikke nogen, der tænker på, ej, hvad siger kunderne, hvis jeg sætter benzinen op til Nej, ja. Det er jo bare altså, fra 13 så, til 18, ikke? Jo, jo. Når, når prisen på træ er steget til det dobbelte, Men så koster ja. det det dobbelte at bygge en terrasse eller lave et nyt hus, ikke? Altså, ja. det er... Øh, øh, men jeg synes, at priserne er noget der til, hvor nu at, øh, vi snakker om, at det bliver ikke, altså, det, det bliver urimeligt dyrt på et eller andet tidspunkt, hvis vi skal have den samme avance på, ja. på det, vi laver. Men som sagt, I kan jo ikke lave om på jeres avance. Nej. Der skal jo betales nogle huslejer, nogle lønninger og eller andet. Jo. <coughs> Michael, vi er ved at være der. Ja. Øh, og du får selvfølgelig... Nej, du har du et lille spørgsmål til mig. Har du tænkt over noget? Ikke... Eller vil du også have lyst til at under bussen? Det kan du også få lov til. Ja. Hvis du har sådan en historie der, <laughs> der, der tænker jeg, okay, den har jeg glemt den der, nu skal jeg lige have den lige sikkert dusen. Og det kan også være, at du ikke har. Og så... Jo, men ved der er en lille historie. Nå, fedt. Ja, øhm, og det er faktisk helt tilbage fra 2004. Øhm, Hold kæft, det er lang tid siden. Ja. Øhm, jeg var flyttet øh, til København og øh, havde en veninde, som arbejdede inde hos jer. Louise. Lyse. Louise? Louise. Er det hun der? Nej. Hun var tjener. Ja, ja. det var hende også. Nå, hun siger så, at øh, vi skulle ud og have en øl, og jeg kunne, øh, vi kunne bare lige mødes inde hos jer, når vi var færdige med service. Og, øh, og jeg tænkte, at uh, Kong Hans for mig var jo øh, altså et gastronomisk fyretårn. Øh, og, øh, og så øh, så jeg springer en taxa ud fra Østerbro og så kører jeg ind og jeg bliver sat af derinde og øh, er det en lørdag aften? Ja, det er en lørdag aften. Ja. En okay, af, så ved jeg hvor vi er En af de gode lørdage. En af de gode lørdage. Og øh, er der mange? Af. Og altså kæmpe kæmpe respekt og og jeg vidste jo, jeg har aldrig været på Hans før på det tidspunkt og, øhm, og tænkte, jeg glædede mig virkelig for det første til at jeg kunne at se restauranten, men også at hilse på dig måske, eller altså se, hvad, hvordan ser køkkenet ud og noget, og have sådan meget store forventninger til det her, sådan måske lidt sat op med en høj kokkehue og øh, ja. Herman må, her, her må have været der dengang. Ja. Og det var lige det, at øh, da jeg kom ind ad døren, så øh, det første jeg ser, det er dig Hermann der ligger og ruller rundt ned på gulvet og slås sig <laughs> Okay. Og øhm, fedt. Ja. Og så går der øh, to minutter, så øh, bliver vi sat op i barn. Og så øh, lige pludselig så går døren op, og så kommer Francis øh, kørende sådan halvvejs ned i restauranten på hans scooter. <laughs> <laughs> og jeg tænkte, hvad er det her for en... Øh, er, det, er, det, er det sådan, det foregår hver eneste lørdag på... Øh... Ja, det var det jo. I, i mange år i hvert fald. <laughs> tænk du så, sådan vil jeg også være, når jeg bliver stor? Ja, tænkte, det, må vi, det her det skal vi prøve en dag. <laughs> øh, ej, det var lidt nøgenåbent, må jeg nok sige. Ja. Men... Øh, We're all just humans. Yes. Og det der er ved det, det er jo, at tusind tak for historien i øvrigt. Den, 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 den var jo relativt ren med at sige. Ja. Du sagde ikke, hvad der lå på bordet, så Ej. det er godt nok. Æh, men det er jo sådan, at os kokke, vi har jo øh, en af dem, øh, mange årsager, tænker jeg. Og nogle gange undrer jeg mig lidt over, hvorfor, hvorfor vi bliver hørt så meget, som vi gør, men vi har en stor stemme. Så hvis du skulle bruge din stemme til ligesom at, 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 at komme med en eller anden ting, du blev husket for? Det kunne være, det kunne være mange ting. Hvad skulle du så bruge din, din store kokkestemme til? Et par formale ord. Oh. Opmuntrende ord. Ja, ord. ja. altså... Øhm, mere fokus på de lokale overvarer. Øhm, at det var... Der, der skal være nogle... Øh, der må, forbrugerne skal også sætte krav til lokale overvarer. At det vil være rart, at man kunne køre op til den lokale købmand, og så var det lokale grøntsager, der lå der i køledisken. At det ikke var blomkål fra Holland og så videre, men at det rent faktisk var blomkål. For nu, nu, er der jo, altså der hvor vi kommer fra i hvert fald, er der jo masser af landbrug og, og fødevare lige uden for døren. men til trods for det, så er der jo stadigvæk i højsæsonen tyske jordbær i køledisken. og det synes man jo ikke skulle være nødvendigt. Nej, det er, uh, jeg skulle fandme ikke være nødvendigt. Nej. Nej. Og det, men der er nogen, der køber dem. Det, er, det må der være. Eller også er det nemmere for købmanden at få dem ind ad døren, end det er at få de danske jordbær ind ad døren. Men i hvert fald få, øh, få lavet et eller andet system eller et setup eller noget mere fokus på at få brugt øh, de lokale råvarer. Det vil. Øh, ja. Jamen det synes jeg lyder dejligt. Ja. Og som en, det skal lyde som en opfordring til alle jer derude. Husk selv. Husk til jeres familie. Husk til jeres kollegaer. Prøv at se, om ikke kan komme ud og være med til at støtte de lokale øh, producenter af alle de her herlige råvarer, som jo er eksploderet i de sidste mange år i Danmark. Det må man jo trods alt sige. Ja, ja. Altså, der er jo masser masse gode ting. Men, masser af gode butikker man... og masser af små landbrug, ja. ikke, som, som, har det som, som, som dørsal. Men igen også det der med, hvis du skal lægge og køre fem forskellige steder hen, at i en travl hverdag for den lille familie, der synes jeg ikke, at det fungerer. Øh, så ville det bare være rart. Et godt eksempel, jo, et godt eksempel er for eksempel Bjert nede ved Kolding, hvor at alle de lokale de kommer med deres råvarer og sætter ind, og så skifter de til at stå bag disken. Så oh. der kunne du købe. Ja, det er et besøg med. Benjamin bager brød dernede, øh, surdejsbrød, øh, fire dage om ugen. Og så har de øh, lokale opland, kommer med øh, æg og med kød og med ost og så videre. De, øh, er det inde bag i Kolding, ind i landet? Lige i landet? Øh, nej, ude mod vandet. Nå, langs med ude mod trapperne den var der? Ja, det ja, er præcis. Okay. Ja. Det skal du nu se. Ja, endelig. det, er, det, det er sådan et community, hvor man se, at der er fokus på, øh, på de lokale råvarer. At holde med. Her med et eksperiment øh, meget kraftigt øh, tilskyndet af Michael Munk, Meme, Vejle, Bjart Brugs. Gamle Brugs, ja. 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 Jamen tak for den, øh, den anbefaling, og tusind tak for at bruge din tid her i KKK Studio. studiet Tusind tak til alle jer, der sidder derude og har lyttet med de sidste to timer. Det går hurtigt, men det er umiddelbart regner med. Øh, du skal hjem og pleje hovedpinden fra i går, hvor du var ude og drikke øl med. Hvem var det, du var ude at drikke øl med? men det var vist, øh, vist laust, tænker jeg. Ja. Nå. <laughs> det er også godt selskab. Ja. Tusind tak for nu. Hils Froen. Tak. gør.